Så det er jo ikke, det er jo ikke alle handicappede folk, der går rundt og piller ved unge piger. Der er også nogle, der er så handicappede, de jo kan rigtigt... Ja, men selv når man er, så altså, jeg ved sgu ikke. Jeg tror det er enkeltstående tilfælde, når handicappede folk, som vi jo ikke benævner hvem er i det her øjeblik, men når handicappede folk bredt går ud og piller ved meget unge piger på, ja. Hvad er det for en historie, du sidder og finder på? Det ved jeg ikke, men nå, for satan, vi er live. Okay, velkommen til Ytringsblik podcast. Lars Krav Andersen, Alexander Valør. Og i dag, der har vi nemlig også, fordi det er afsnit nummer 100, og lad os få et hurra i chatten, fordi det er afsnit nummer 100, så har vi nemlig også gæster på. Vi har Børge B. Børgesen, der sidder helt ude til højre. Hej Børge, velkommen til podcasten. Tak fordi jeg måtte komme. Og Børge er jo selvfølgelig Børge, som er kendt fra internetkult-hittet. Lars sælger øl. Lars sælger øl efter kl. 22. Og ved siden af Børge, der har vi Rasmus Munk Søndergaard, den danske YouTube-jurist, som er kendt fra Lars sælger øl og mere. Hej Rasmus. Hej Alexander. Og, og tak fordi du er, og til sidst så har vi Sune fra Finans. Altså vi er simpelthen repræsenteret på forskellige måder. Vi har filosofi, vi har jurist, og så har vi økonomi. Sune, velkommen til. Mange tak. Og så har filosofi vi også filosofi og blandet druk, vil jeg sige. Men det er det ikke det, den bedste filosofi kommer fra? Det tror jeg, er fra efter på filosofer der rigtig, måske minus Kierkegaard. Jeg tror ikke han gjorde det så meget i rusmidler. Det ved det ikke. Helt sgu ikke. En vino veritas, er det ikke sådan? Men vi er herinde. Vi skulle faktisk også have haft Klaas med, men han blev desværre forhindret i at komme. Så det er vores star couch, der sidder herinde lige nu. Og det er jo simpelthen det mest professionelle setup, man kunne ønske sig, med dobbelt kamera i dag. Og vi vil selvfølgelig også lige sige hej til vores chat, der sidder han allerede nu. Der er der poppet ind med 100 kroner fra Peter Carlsen. Skriv tillykke med de 100 episoder, Peter Carlsen. Tak for de 100 kroner, og tak for din besked. Og N95 skriver klar på en Based Alpha Podcast 100. Hvad med dig, Lars? Er du klar på en Based Alpha Podcast 100? Er det ikke altid 100? Det? Er det ikke bare altid mega based? Danmarks baseste podcast, tror jeg godt, vi kan kalde det. Ja, vi er sådan nogle Based Alpha'er, er vi så. Puha. Men altså, vi kan jo starte ud stille og roligt, og så kan vi jo byde velkommen til vores gæster her. Vi har som sagt Sune, Rasmus og Børge med, og grunden til, at vi har inviteret folk med ind, det er jo fordi, at jeg synes jo, det kunne være lidt hyggeligt, at vi havde lidt publikum, og det er jo den mest nice måde at starte ud på, det er jo med sådan et stjernepublikum, som det her. Gæstepanel, vil jeg nærmere sige. Det er det sådan set, og det er jo folk, der på en eller anden måde har været med i ting, jeg har lavet på et eller andet tidspunkt. Ja, det er så, nemlig rigtigt. Det er fællesnævneren. Det er fællesnævneren, men vi kan jo starte stille og roligt ud og høre, drenge. Jamen, hvordan sker den i privaten? Børge, hvordan kører den på dine kanter? Jeg har ingen kanter, jeg er meget rund. men når man er så rundt som jeg, så er det jo let at køre, fordi uanset hvad vej man triller, så triller man. Jo tak, jeg har det dejligt. Jeg er glad for at være her, og... jeg har masser af ting, jeg vil plukke i slutningen af... Altså, jeg synes også, vi kan sagtens plukke det flere gange, fordi... Vi kan lave nogle plugs her til at starte med næsten. Vi har jo et projekt, som vi begge to har været lidt... Jeg har været med til det, og du har sådan stået for at arrangere det. Men det kommer igen her den 28. Og det handler lidt om frihed og om sejlads i sådan en dejlig mixtur. Hvad er det for noget, Børge? Jo, det er simpelthen Børges aller sidste kanalrundfart. Nogensinde. Allersidste. Volume 5. det er som Stones, der laver afskedskoncerter, Tina Turner og Sinatra og sådan noget. Akkurat. Jeg har sejlet kanalrundfart en gang, professionelt. Og nu gør jeg det sådan lidt for hyggens skyld en gang om året. Og i år, så er det så lørdag den 28. hedder det. Jeg tror, der kommer et link inde i beskrivelsen, som man måske kan følge. Vi får i hvert fald lavet det. Vi formidler noget på vejen. Der er stadigvæk et par 70 pladser. Og hvis man følger linket her på Ytringspligt, så er der lige 20% rabat. Så det måske være at tage. Og det er jo ikke sådan en helt normal kanalrundfart. Altså, hvad er tematikken ligesom? Altså, hvordan adskiller det sig fra normalt? Det er mig, der vrøvler i en time.
det sådan er kanalrundfart ofte, men jeg vrøvler måske i særdeleshed om den om magteliten og dens dårligdom og dens øslen og gøren og laden og ja, fordi man sejler jo lige forbi det hele jo, altså Slotsholmen. Man er simpelthen hele Slotsholmen rundt, og lige forbi Amalienborg, hvor der jo selvfølgelig kun bor anstændige mennesker. Sådan lidt rundt omkring, og det kan vi jo måske få noget sjov ud af. Og så er det vel også nærmest danske anarkokapitalisters, eller i hvert fald stærkt minarkistiske menneskers årlige begivenhed, ikke? Det vil jeg sige, at det har karakter af at være det miljøs årlige store event, i hvert fald af dem, jeg er inviteret til. Det, jeg har hørt, Børge, det er, at der på et tidspunkt er blevet kastet flasker efter, angiveligt blevet kastet flasker efter Christiansborg, i det, at der er blevet sejlet forbi. Kan det måske formodes, at det er den... Jeg har kigget over på biskop Absalon statue imens eller noget. Yeah. Jeg har i hvert fald ikke set noget. Vi har også for det meste dåser med, så det kan jo næsten ikke være flasker. Nej, det er faktisk pant til de folk, der går og samler det rigtigt, i virkeligheden. Så kan de få sig en god lød indtægt derover. Ja, lige præcis. Men det får vi selvfølgelig smækket et link ind i beskrivelsen. Lige snart, og jeg kommer til at være der, og du kommer til at være der, og andre i miljøet kommer til at være der. Miljøet, ja. Det lyder sådan lidt kantet at sige, men nu vel, ja, miljøet, som det nu er. I allerbredeste forstand, ja. Ja. Fedt. Så det bliver sjovt, og kan man ikke få nok Børge, så kan det være, man kan komme forbi Café Strandlyst den 26. som er torsdag i næste uge. Ja. Jeg holder popquiz. Find Café Strandlyst på Facebook. Der er stadigvæk nogle pladser. Men man skal skynde sig, fordi der er ikke så mange, som der er pladser på kanalrundfart. Og jeg kan sige, at jeg har været med to gange til din quiz. Jeg har vundet én gang, eller ja, mit hold, det var en holdindsats, der vandt. Men det er nogle meget svære. Og jeg har også været med til det. Ja, jeg kan huske tydeligt meget... Det er meget indspist det hele. Nørdet spørgsmål, men meget gode spørgsmål også. Og du er en meget, jeg vil sige, fair... men også grov vært, fordi at vi havde mange gange, hvor vi var sådan lidt, men kan du ikke lide? Og der, nej, det kunne du ikke. Jeg er grov i alle aspekter af tilværelsen. I særdeleshed, når jeg har lavet, som om jeg arbejder. Men der er simpelthen live show med Børge. Der er live show med Børge. Gang to. Fedt. To gange. To gange, og det er i næste uge begge gange. Stærke sager. Og så har vi jo også Rasmus Munk Søndergaard. Og inden vi hopper ind i det, så synes jeg, vi lige skal komme, for jeg har nemlig linket lige her. Alle, der sidder og ser med nu, om du er live eller om du ikke er live, der er nu et link i vores chat, og der synes jeg, at hvis du har den mindste interesse for frihed og for spændende ting og sager inden for lovens rammer, så er der altså vlogs og alt muligt godt fra Rasmus Munk Søndergaard herinde, blandt andet en video, der hedder "Jeg har tabt i retten". Igen! der er også video, som hedder "Vi vil have en advokatfuldmægtig og menneskeretten ind i dansk familieret". Der er masser af spændende ting at sige, så hvis det er noget for dig, så støt lige op om vores vennerhuset inde på det link, som jeg lige har smækket ind. Smæk et subscribe til ham. Nå, Rasmus, hvordan sker den? Tusind tak, Alexander. Det er for meget. Altså, min kanal er blevet tre gange så stor, siden sidst jeg var ombord på Lars' udsendelse, så... Vi er oppe på 395, lige sted 13. Er den lige sted 13? Ja, Fortsæt med at tale. Ja, okay. Jamen, fornem. Nej, men det er jo... jeg kan måske lige sige lidt om, hvad det er, der bliver plukket der. Det er bare mig, der prøver at sige, hvordan det er for mig, og prøver at lave nogle ting om i forhold til dansk familieret. Det ligger mig meget på sinde, fordi at... Jeg har fundet ud af, hvor mange... jeg kunne også høre, at det nævnte du, Sune. Alle kender nogen, der har været igennem den der mølle, som det er efterhånden. Hvor det er meget, meget nemt at fremmedgøre forældre fra deres børn. Så der har jeg prøvet at se, om jeg kan gøre noget ved det. Og det, der deler jeg mine følelser og lidt om mine bestræbelser derinde. Jeg tror, at vi skal lige dobbelt om lyden her. Jeg tænker lige... Vi dobbelttjekker lyden. Jamen, der er fuld hus på lyden nu. Det er fordi, at din stemme er så sprød og blid, at den ikke... Nå, jamen, det er måske fordi, at
når der er sådan nogle fornemme herrer, der reklamerer for ens kanal, så kan det være lidt svært at have tiltroen til en selv. Jeg har prøvet at skrive en lang klage til ombudsmanden her på det sidste. Jeg har faktisk fået en del tilgang i studerende, der gerne vil komme og arbejde for mig, så jeg har 4 studerende, der arbejder for mig nu. Og vi vil gerne have en fuldmægtig mere, som folk kan se ind på kanalen, fordi der faktisk er ret mange, der gerne vil have advokatkontorets ydelser, og ligesom tror på, at det er rigtigt, det vi har fat i forhold til det, der skal laves om. Men jeg har siddet og brugt det sidste uges tid på at prøve at formulere en ret dybdegående kritik af det familieretlige system, for at prøve at se, om det kan være med til at lave noget om. Og det ligger mig meget på sinde. Jeg synes, det er et kæmpemæssigt svigt fra retsstanden i Danmark, at der ikke er nogen, der har taget sig sammen og så prøvet at sige noget om, hvad der skulle til for at hæve de retssikkerhedsmæssige garantier på det familieretlige område. Jeg prøver at se, om jeg kan gøre noget, men jeg er forholdsvis grøn, så derfor så er det op ad bakke. Og det er derfor, at man må tage nogle tæsk. Men jeg prøver bare at fortælle om, hvordan det er for mig at prøve at gøre det. Men indtil videre, så er der flere, der kommer med på sagen og sådan noget, så prøver jeg at gøre, hvad jeg kan. Jeg har set lidt med på sidelinjen, og det er nogle meget personlige altså oplevelser. Det er ikke sådan, at du, altså jeg vil sige, det er reality. Altså det er ægte reality, det er ikke sådan noget faciliteret reality, ligesom vi ser i fjernsyn. Det er dig, der faktisk fortæller om, hvad det er, der foregår. Ja. Så, og jeg kan jo sige, at indtil videre, Rasmus, der er vi oppe på 427 subscribers. Okay, ja, jamen det er noget af et boost, man kan give, når man har reach, som I har. Simpelthen. Men hvad hedder det, hvis man synes, det er underligt, at Rasmus kun kommer ind af det ene øre, jamen vi har prøvet at fikse det før. Jeg ved ikke, så ikke hvorfor det måske driller en lille smule. Prøv lige at trykke på stjernen her. På det hjul der. Ja, på det hjul der. Ja. Og så sige Advanced Audio Properties. Jeg ved, om det kan være, hvis det er hernede, og jeg så går herind, Audio Input, og så når den der. Skal lige trykke den, og så der, mm-hmm. Nederst. Mm-hmm. Og så skal du trykke på Mono. Den der. Og dernede. Der. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er trykket af nu. Nu jeg tror ikke. Jeg, at det lykkes. Prøv at sige hej igen, Rasmus. Hej igen. Ej, kæft, hvor det kører, mand. Okay, vi tager lige det hele igen. Jeg tror, alle fik det med, men kun i venstre øre. Kun i venstre øre. Men det er simpelthen suverænt, så vi har Rasmus med ombord. Og så har vi jo også Sune fra Finans. Tak skal du have, Alexander. Ja, dejligt at være her. Hvordan sker den derhjemme? Hvordan sker den i privaten? Du har fået et nyt job og har godt gang i din blog og kæmpe Facebook-gruppe. Jeg kiggede sidst, jeg var her, det mener jeg var oktober eller sådan noget sidste år, og der var jeg næsten lige blevet gift. Og i mellemtiden har vi rent faktisk også kunne holde en bryllupsfest. Vildt. Det kunne vi rigtig på grund af, begyndte bare at kalde det Voldemort, for ikke at give det alt for meget magt. Der i starten sidste år. Så det var lækkert. Og ellers så er min formål jo langt mindre noble, end Rasmus er. Altså, jeg fortsætter sådan set bare med at prøve at tjene nogle penge og investere langt største delen af dem, og det går rigtig fint med det. Og det har jeg jo skrevet om og lavet YouTube-videoer om i langt efterhånden, og det har jeg simpelthen fået et job på nu. Så nu er jeg blevet fastansat som content lead lige frem. Det finder fedt. Hos nogen, der hedder Nord Investments, som synes, at det, jeg laver, det er jo rigtig godt, og jeg nok kunne bidrage lidt til dem. Så jeg er kommet ud af Statens Klør og Københavns Universitet og det hele der, hvor jeg arbejdede før. Og nu er simpelthen ansat i det private nu. Det er jo i den her sammenhæng her, og den her mængde af mennesker her, så det er vist kun godt, tror jeg. Men dit største stik, det er finansiel uafhængighed og investeringer, som kan gøre en finansielt uafhængig, ikke også? Ja, altså man kan jo sige, min tilgang i forhold til, hvis vi skal sådan prøve at gøre det lidt politisk, er jo egentlig at sige, at jeg tror ikke rigtig på, at jeg kan stemme til, at det her samfund det bliver tilpasset en liberal til, at jeg vil trives med det. Så derfor så vil jeg egentlig meget hellere sådan tage sagen i egen hånd og være sådan lidt mere praktisk anlagt. Så hvordan kan jeg på en eller anden måde indrette mit liv således, at jeg er mindst muligt fanget i alt muligt af samfundets og sådan socialdemokratiet og alle mulige andres klør. Og for mig at se, så var det at gøre mig fri af afhængigheden af jobmarkedet, som i meget stor grad er sådan fagbevægelse bestemt og alt muligt andet, således at jeg forhåbentlig engang på sigt ligesom kan definere mit eget arbejdsliv og ikke er afhængig af, dels at der er en indtægt og på samme måde sådan være en del af hele det der apparat. Så mit mål er jo sådan helt simpelt bare at spare en frygtelig masse mine penge op, investere dem. På et eller andet tidspunkt, så kan afkastet for det dække mine udgifter, eller i hvert fald i nogen grad. Og så kan jeg sådan set quit jobmarkedet, og så kan jeg måske spæde lidt til med noget indkomst ved at lave for eksempel sådan noget her. Ikke? Hvor langt er du i det projekt nu? Altså sådan, hvis du siger procentvis, er du så 30% eller 40%, eller hvor langt er du i forhold til at kunne... Lad os bare sige, at dit mål i livet var at kunne leve som en udeboende studerende på SU, altså have den finansielle
kraft bagved dig, hvis man overhovedet kan tale om det? Jamen, så, altså det mest ærlige svar vil være en 5-10 år fra det. Men jeg er jo i den heldige situation, at jeg er blevet gift, og grund til at sige heldig, det er fordi, at min hustru tjener også en del penge, og vil også gerne investere, og hun har ikke noget imod, at de nødvendigvis skal gå til, at jeg kan kvitte arbejdsmarkedet. Så derfor så kan jeg jo sætte lidt turbo på. Men mit mål, da jeg startede med alt det her, der var jeg cirka 30, og der var mit mål at gå fra, når jeg var 45. Så det ville være de der 15 år, jeg skulle bruge på det, og i dag er jeg 35. Så det er sådan lidt afhængigt også af, altså, hvor meget risiko er jeg villig til at tage? Kan jeg have et eller andet form for lille sidejob ved siden af, hvor jeg kan tjene noget? For det er klart, det speeder selvfølgelig processen lidt op, ikke? Men sådan noget, de 45, det er nok ikke helt ved siden af. Men målet er også vel ikke bare at ikke lave noget som helst, vel? Det er bare sådan at komme ud af hamsterhjulet, så bare lave det, man godt kan lide at lave, ikke? Ja, fuldstændig. Altså, det er det, der er mit mål. Mit mål har aldrig været ikke at arbejde. Mit mål er ikke at have et job. Og det kan godt være meget sådan svært i virkeligheden at forklare folk, ikke? Fordi i sådan et land som Danmark, som både har sådan en protestantisk tradition i forhold til sådan en arbejdsmoral, og i det hele taget, vi har sådan en kæmpe offentlig sektor, og vi har et forhold til arbejde, som er, jeg synes jo, det er noget specielt. Jeg kan også mærke det, når jeg sådan er ude og blive interviewet. Jeg var i aftenshowet for noget tid siden, hvor at den kære vært, han havde meget svært ved at forstå, altså hvordan at jeg ligesom kunne tillade mig ikke at bidrage til samfundet, fordi i hans optik, så var stat og samfund det samme. Hvor jeg ligesom måtte prøve at forklare, at jeg synes ikke, jeg var født til at være sådan en myre i hele det der hamsterhjul af staten. Der er mange måder at bidrage til samfundet på. Hvis man går sådan lidt kritisk til værksæt, så kan de ikke rigtig lide det vel. Altså hvis man for eksempel siger, hvis vi opstiller det på den måde, du kun er et bidrag til samfundet, hvis du arbejder og betaler skat. Hvad så med folk, der er arbejdsløse, eller gået på pension, eller folk, der er syge, eller alt muligt. Altså, der lever deres opsparing, eller whatever. Har de ikke en værdi i samfundet? Eller alt det frivillige arbejde, vi laver? Der er jo intet sted i verden, man bryster sig så meget af at have en tradition for frivillig arbejde og alt muligt andet som i Danmark. Og hvis vi så siger, at det ikke har nogen værdi, så begynder tingene ikke rigtig at hænge sammen, vel? Jeg synes, at det har en kolossal værdi, folk, der vil være frivillige fodboldtræner eller alt muligt andet for deres børn. Men det har måske ikke en monetær værdi, hvor at staten får et eller andet øget budget, de kan fyre af på, hvad de nu lige synes er god politik. Det er også sjovt ret tit at se, hvordan folk ser på værdiskabelse. Det er kun, hvad man yder i skat. Ikke engang, hvis man bare arbejder, så er ens ydelse til samfundet, det er det, man betaler af skat, og ikke det, som, altså hvis jeg laver møbler for eksempel og sælger dem, så er det bare det, jeg kan betale skat af mit møbelsalg. Man glemmer sådan at se på alle de mennesker, der bliver glade for møblerne, og al den glæde, man skaber ved at lave de ydelser og sælge de ydelser og tjenester, som man nu gør ved at gå på arbejde. Det er sådan alt sammen skat. Ja, og det bliver bare sådan lidt, næsten sådan en pervers struktur, hvor at vi kun måler ting ud fra et bestemt værdisæt. Og problemet bliver jo, at værdi sådan bredt set er individuelt bestemt, og det er en anskuelse, man har. Og vi kan have forskellige måder at anskue værdi på. Og jeg synes jo bare, at det for mig for eksempel kunne det være super interessant at have sådan et arbejdsliv, hvor at man skiftede lidt mere måske imellem, hvad det er, man laver. Altså lige pt. Synes jeg, det er super sjovt at skrive og lave YouTube og sådan noget. Det ved jeg ikke, men jeg synes, det er lige så sjovt om 20 år. Men hvorfor skal det være så låst på en eller anden måde? Så også det kunne være super sjovt, det flyttede jeg lidt med den tanke på et tidspunkt. Jeg har sådan en kendt IT-baggrund og sådan noget, og hvis nu jeg ikke var tvunget til at ligesom skulle arbejde for at have en løn, og så gå rundt forskellige steder og finde nogle små startups, der lige er begyndt at så sige, hvad kan I tilbyde mig? Jeg skal ikke noget løn, altså det skal bare være sjovt det, jeg laver. Kan I bruge min hjælp en måned eller to eller sådan noget? Fordi det bare kunne være super sjovt. Og sådan noget ville jeg kunne, hvis jeg ikke var afhængig af lønnen. Og det giver meget mere værdi. Det er i hvert fald umiddelbart min tanke, ja. Men det lyder også meget østrisk, altså sådan den østriske skole, ikke, med værdi er subjektiv, og hvad der er godt for mig, er ikke nødvendigvis godt for dig, ikke? Ja. Ja. Fedt. Stærkt. Altså, jeg tænker, at det, der er på sin plads nu, det er, at alle går ind på det link, som jeg smider i chatten nu, fordi at hvis man synes, at Sune lyder bare det mindste fornuftigt, det tror jeg, at der er stensikkert cirka 475 mennesker, der sidder og tænker lige nu, så smæk lige et subscribe ind på Sunes kanal, som man kan se lige der. Det er nemlig Finanskanalen, og der er jo frihed. Frihed, fejre og frinans. Og der er også en gruppe ind på Facebook, der hedder Frinans. Gruppen hedder Fejre Danmark. Fejre Danmark, yes. Hvor vi er en 22.000 mennesker eller sådan efterhånden, der mener sådan lidt af det samme som mig. Så 22.000 danskere alligevel, der prøver at blive finansieret. Der er jagter vejen ud af hamsterhjulet. Ja. Ja. Nå, fedt. Det er mega fedt. Det er fedt. Jo en halv provinsby nærmest. Det er fandme lige før. Så smæk det er en lille Roskilde næsten, ikke? Altså, som er Danmarks 10. største by. Så det er en halv stor provinsby.
Det er, det er i hvert fald en gigantisk gruppe. Så, så smæk et, smæk et subscribe til, til Sune inde på Finansgruppen. Det vil være pissefedt. Og nu kommer vi til, fordi at det her er jo ikke præoptaget. Nu skal du lave den bedste vi segue, vi nogensinde eksisterer. Har set. Vi eksisterer nemlig i virkeligheden. Vi skal lige have nogle, nogle af de her, alle de her donationer. For der er fandme kommet mange kommentarer. Holy shit. Alright, vi starter med gode gamle, og det er altså også en ven af huset her. Scandinavian Wrestle. Hej ytringspligt. Hej Alexander. Hej Lars. Tillykke med de 100. Hurra. Hej Børge. Hej Søndergaard. Hej Sune. Skål, og tak for jeres indsats. Hej chat. Tak for, I også er her. Skriver Scandinavian Heretic og sender 100 kroner. Så tusind tak for de 100 kroner til Scandinavian Heretic. Vi hopper videre ned til Gas. Førmand af 50 kroner skriver 100 afsnit. Keep it up. Ja, ja. Tak for de 100 kroner. Og for din kommentar. And we will keep it up. Og så hopper vi direkte ned til Jan Olsen, der sender 20 kroner og skriver flotte frisyrer på jubilæumsdagen. Cool podcast. Tak, Jan. Og vi hopper ned til Thorfin, der sender 100 kroner. I er ekstraordinære, fantastiske, glade emoji. Bliv ved med det. God arbejde. Tak. Og, og Anton. Det er vist dig, Børge. Vitul, ja, det må være Børge. Vitus Slavski Kjelsen, der sender 100 kroner og skriver hej, boys. Tak for de mange episoder. Altid interessant at høre. Altid interessant og sjov podcast. Og et spørgsmål. Hvad er alle de fem herres yndlings number one yndlingsfilm? Her til 100 episoder mere. Ja, vi må håbe, at Lars ikke kommer i fængsel lige forløbig. Vi tager yndlingsfilmene lige om et øjeblik. Jeg skal bare lige være sikker på, at vi ikke er gået. Jamen altså. Og igen, hvis ikke man allerede kunne mærke det, det er jo en lidt andet format i dag. Det er sådan lidt mere drengehygge, og vi kommer også ind på nogle ting. Vi kommer ind over Christian Hegaard, og, hvad hedder han, Nasser Carter, og vi kommer ind over Afghanistan. Der er mange ting, der kommer til at ske i dag, men, men først skal vi selvfølgelig høre, først skal vi høre nogle, nogle yndlingsfilm. Lars, det kan være, du har lyst til at starte. Jeg er, der er sikkert mange, jeg kan tage op af hat, men jeg er ufattelig glad for science fiction, ja, og sådan lidt dyster science fiction. Så jeg tror faktisk, jeg vil nævne Terminator 2, som ikke den, altså det er jo ikke crossover, eller det er jo ikke noget, der vinder nogen Oscar, og for bedste mandlige hovedrolle og sådan noget, givet han gjorde. Men jeg tror faktisk, jeg vil den. Det er en af de fedeste science fiction film jeg kender, og den har nok gjort mest indtryk på. Men jeg kan huske, der var en lille dreng på 12 eller sådan noget, jeg havde fået lånt den her film på VHS-bånd. Jeg kan ikke huske, om det var, nej, det var efter Movieboxens tid, så vi havde vores egen videomaskine. Ja. Men jeg havde videobånd med hjemme der, havde lejet det, og så jeg filmen, og jeg var totalt blown away. Jeg har aldrig set noget på den måde, så jeg vælger T2. T2, lad os hoppe direkte over til Børge. Hvad tænker du, hvad er din favoritfilm? Det kommer til at være en top 3. Ja. Uden at være en top 3. Det er triumvirat. Det er fantastisk film, og jeg kan ikke vælge. Den første er Red Dawn fra 1984. Klassiker. 82, måske 1982. Som er denne her herlige film. Instrueret af John Milius, som skrev den oprindelige Dirty Harry-film. Handler om denne her, de her high school-elever i USA i en sådan i provinsby. I en lille bitte provinsby, som altså hvor hele USA bliver invaderet af Sovjetunionen og kommunistisk Mexico. Og så har de en lille glimrende frihedskamp og slår en masse kommunister ihjel. Man skal jo ikke slå andre mennesker ihjel, men kommunister kan måske lige gå. Næste film er den originale Dracula med Bela Lugosi fra vistnok 1931, som er som simpelthen er den bedste horrorfilm nogensinde, og så er Bela Lugosi jo den ypperste skuespiller. Så vi går fra... Hvordan ser det ud lige nu, Lars? Det ser rigtig godt ud. 1-2, 1-2. Ja. Kan man høre det? Man kan også godt høre. Man kan også godt se din as. Pum, pum. Og det bringer mig hurtigt over til nummer 3 på listen, som er filmen Pink Prison med Katja Keen. Ja, det er noget af et spring i genre, vil jeg sige. Det er horror, og det er sådan den røde trussel fra øst og syd i det her tilfælde til synlædende. Ja. Og så tror jeg, at den eneste film på den liste, jeg ikke har set i sin fulde længde, det er den sidste.
OK. Ja, ja. Vi tusind tak til alle, der skriver i chatten, hvis der er et andet problem med lyden. Det er et nyt setup. Vi har aldrig haft så mange mikrofoner og kameraer og alt muligt på samtidig. Så, men vi får det til at virke. Så fedt, at der lige bliver sagt til, hvis der er en eller anden årsag, lige rykker noget lyd. Rasmus, hvad tænker du? Og den første film, der lige kom til tankerne, det var den her gode gamle juridiske klichéfilm, A Few Good Men. Den der, you can't handle the truth. Yeah. Præcis. I think I'm entitled. Så den identificerer jeg mig rigtig, rigtig meget med lige her for tiden. Men ellers vil jeg nok sige The Matrix. Nok The Matrix. Yeah. Det er også fra den film, alt det her udtryk med blue and red pills stammer fra. Ja, så det har jo haft meget kulturel betydning, kan man sige. Helt vildt. Alt det der med bullet time og slow motion og sådan noget, det er jo The Matrix, ikke? Men jeg er helt vild med The Matrix og hvordan de sådan bruger sådan mytologiske billeder og den slags. Det synes jeg er fedt at kunne bringe det ind i en så moderne kontekst. Det er nice. God bud. Jamen, jeg er på Akira Kurosawa, Ran fra 1986, der hvor jeg selv er født. Det er, tror jeg, den film, jeg har set flest gange, så det må næsten være den. Nice. Akira Kurosawa. 1-2. Det er... Skal låne vores mic, Alexander? Den er ret god. Du skal over i sofaen. Jamen, så skål derude imens. 1-2. Du er væk. Du er helt væk. Hallo. Hey, 1-2. Du går i min. Jamen, jeg tror, han er taget til Mexico. Nå, men lad os prøve at høre her. Altså, det er jo det ytringspligt altid har været, Lars, ikke? Ja, shoestrings og spyt og tandtråd. Vi startede på et budget, der hed 0 kroner, og hvor vi bare tog udgangspunkt i, hvad vi havde liggende. Så tog Lars nogle kabler, jeg tog nogle kabler, og så fik vi det til at lykkes. Og det er lidt det samme, der sker lige nu. Jeg tror, at rekorderne er på arbejde, men sådan er det. Min favoritfilm? Jo, nu hvor der bliver spurgt ind til det. Den er svær at vælge, men jeg vil nok sige, at en film som eksempelvis Napoleon Dynamite, den er altid. Boondock Saints er også rigtig god. Der er nogle film, der er ekstraordinært gode, som er kult klassikere, men ikke nødvendigvis har klaret sig godt. Godt, prøv at høre. Vi hopper ind i programmet, og vi tester lige her. 1-2. Der skal ingen skid. Skal vi tage en intermission, hvor vi åbner en øl? Jeg trænger til at åbne en øl. Det gør vores seere helt uden tvivl også. Jamen det kan være at Børge kunne tænke sig at læse et digt op, imens at vi lige får teknikken til at fungere. Tak for det. Hvad tænker Børge til det? Jeg har ikke noget at læse op af, men jeg gider det godt. Jeg er sikker på, at du kan winge nogen i hovedet. Måske. Vi hørte noget om en kanal med Rudyard Kipling's digte, der skulle laves. Ja, men der ligger ikke nogen video endnu. I skal nok få at vide, kan jeg se jer, når der engang forefindes amatøroplæsninger af Kipling. Har du nogen idéer til, hvad du kan være kameramand til i fremtiden? Jeg har faktisk, faktisk en idé, jeg har fået foreslået af nogle folk. Det er jo med hensyn til vores venner i LGBTQ og STY-miljøet, der vil have en lavet fest, hvor man ikke må være hvid eller heteroseksuel. Og så er det ikke for meget sagt at sige, at vi ikke må være der. Så det kunne være meget sjovt at, sådan, at tage dig ud og se, hvad der måske skete ved, at vi prøvede at trænge os på og måske bare identificere os som nogle sorte, biseksuelle, et eller andet. Jeg skal lige høre, er vi ude i blackface? Du tager den lige til et niveau, jeg ikke havde tænkt på. Så jeg tænker, at nu det virker som om, helt lortet virker lige nu. Så hey, tak fordi I gider bære med os her. Men det her, det er simpelthen Nørrebro Pride, det er deres hjemmeside, og nu klipper vi herover. Hold da fest. Professionelt. Og herinde, der har de simpelthen været inde, og der har de lagt nogle forskellige guidelines. Det her, det er altså det her Nørrebro Pride er for folk, som er BIPOX, som er Black Indigenous People of Color, og Anti-Commercial Grassroot, baseret på LGBTQ plus organisation. Og det er, man tænker, vildt nok. Så bliver det ikke mere woke. Men det kan faktisk blive endnu mere woke end det, fordi når vi læser deres regler op herinde, så går det helt amok, Lars. Så første regel her, det er, husk,
at det her er ikke, det her er ikke space for white cis het consumption. Det betyder folk, som er almindelige. Altså det er ikke det er for dig og mig, vi må ikke være der, fordi vi og er jo... Og hvad er det cis og het betyder? Altså jeg ved godt, cis det er noget med at være og biseksuel, heteroseksuel og sådan noget. Og het er bare heteroseksuel. Ja, det må det være. Consumption. It is a kutibipok separatist event. If you are white and or straight, you will be denied entrance. Og det her er altså til en det party guidelines, men det er det samme, der kommer til at være på lørdag, når de holder deres parade igennem byen. Der kan jeg forstå, at hvis man vælger at møde op alligevel, så bliver man sendt bagerst. Der er alle mulige retningslinjer. Så, hvis må jeg lige få uddybet her? Ja. Så det er kun for ikke-hvide, ikke-heteroseksuelle? Ja, det er korrekt. Så du kan være tordnende homoseksuel, hvid mand, og ikke være velkommen ind. Ja, det er præcis. Ja, ja. Men det er meget inkluderende, LGBT plus Q, APT. Men prøv at se. Så ja, det er den ene. Så har vi jo selvfølgelig også, at be culturally aware and sensitive. We know that culture is complicated, but do not attend this event with an appearance based on stealing other people's cultures for your aesthetic style or trend. Blackface er nok ude. Non-black. Nej. Men det er fandme også bare et spørgsmål om, hvis nu, at Lars, du vælger at sige, i dag, der tager jeg sgu lige for sådan et rastafari over det, eller jeg får lavet nogle cornrows, eller sådan et eller andet. That does not work. Hvad må jeg egentlig have på? Altså, jeg tror... Du skal bare lige ned nær Flanders, der kommer og går ned og gør det. Jeg tror, at Børge, du vil være sådan, altså, du passer lige ind i stereotypen på sådan en hvidmandskapitalist. Type. Så det er okay. Flotteste kompliment, jeg nogensinde har fået i mit liv. Det var også mere. Det er værdsat. Vi tager et par flere her, fordi de er faktisk ret sjove. Remember to get a PCR. Okay, det er fint nok. This is a queer space. Do not assume people's pronouns. Ask respect for det, når man går hen til folk. Du ved, i dag, der er Rasmus og jeg, vi har ikke mødt hinanden før, og der hilser vi jo bare på hinanden. Jeg siger, Rasmus Munk Søndergaard, du siger jo til mand. Jeg siger, hey, godt at se dig. Men der burde jeg jo i virkeligheden have sagt, Rasmus Munk Søndergaard, hey, godt at se dig. Er det han, hun, xing, xang, xang, xing, bitte, bam, bum, eller hvad er det? Du er eventyrperson. Det er jeg i Pride'en på lørdag, faktisk. Men, jeg synes godt, du kan hoppe et hop tilbage her, selvom du bare sagde det med PCR-testen. Ja. Fordi det her er jo crowdet, der er sindssygt glade for at underlægge sig alverdens restriktioner og vaccinationer og tests og masker og sådan noget. Uh-huh. Så jeg synes, det er et sjovt sammenfald. At man ser det her hos dem, hvis man så en eller anden samling for, ja lad os bare sige kanalrundfarten, der har vi jo ikke rigtig noget krav om PCR-test og den slags. Det er lidt som om, at der er sådan skilt, altså hvis man er frihedsorienteret på den klassiske måde med negative frihedsrettigheder og gør, hvad du vil og sådan noget, så er man ikke så vild med testregimer og masker og sådan noget, men på måske den anden side... Måske kan man korte det ned til, kan du lide kontrol, eller kan du ikke lide kontrol? Og vi kan ikke lide kontrol andet end med os selv. Netop, selvkontrol, herlig, ikke? Men, Måske. Men det er altså, det er noget af det, de har sagt. Og så har de fra den anden her, fordi der er rimelig meget at komme efter. Der kommer de nemlig også med det, der er her, at... this is a queer and trans space, not a space for straightness. Skulle vi lige klippe over på den også her, så folk kan se med. Not a place for straightness. This is a space where baby queers, questioning people, aunties, and long-term community cunts can all tap into those queer feelings, desires and moods. Okay, så lad os lige holde fast her. Baby queers. Lad os lige få den her. Hvad er det nu, baby queers er for noget, Rasmus Munk Søndergaard? baby queers. Baby queers. Ja, det ved jeg ikke engang. Altså, man tør næsten ikke gæt, vel? Pas. Nej, det lyder som noget, der burde være forbudt. Men... Så lad mig spørge, Sune. Hvad er det nu, at aunties det er for noget? Er det hvis man kun er til tanter? Eller jeg ved ikke. Muligvis. Ja. Muligvis. Ja. Det ja, det må være til tant og fjæs. Og hvad med dig, Børge? Kan du svare på hvad long term community cunts? Hvad er long term community cunts for noget? Ja, det kan jo ikke være Bent Jacobsen, der udgav bøssepladen i 1970'erne, fordi han er jo hvid, ja, så han må jo ikke være der. Ja. Sådan et ikon for hvad kan man sige, bøsser og lesbiskes rettigheder, ikke? Han er jo så givetvis heller ikke velkommen der, forestiller jeg mig. Det. Altså så hvem kan sådan en old time queerdo det må være? Altså
Andelen af mennesker, der opfylder betingelserne, må efterhånden være så få, ikke? Forsvindende lille. Det altså, være 7 mennesker, der går hånd i hånd ned over Nørrebrogade. Hvor mange brune og sorte bøsse alfabetmennesker er der, måske, i København? Jamen, der er rimelig mange, fordi jeg så på Reden sidste år, og den var proppet. Der var sgu en del folk. Og jeg ved ikke, om de snedte sig ind på en falsk billet, der hedder, jamen, i dag, så er jeg altså sådan lidt mere baby, auntie, long term, konkurrer. Men hov, der røg vores monetization. Pokkes også. Men vi har en sidste ting her, som jeg også synes er lidt sjov. Det er nemlig den her, og det er jo lige noget for dig, Lars. Do not call the police. Instead, come to the hosts if you have any problems. We will be visible during the party and will help. Hvad tænker du til den? Ikke, så hvis der sker et drab til den her fest, så skal man ikke tilkalde politiet, så klarer arrangørerne det. Voldtægt, eller nogen, der... eller at der måske bare, og det kunne jeg forestille mig, var det, de måske i virkeligheden tænker på, at det i bund og grund bare handler om, at de helst ikke vil have, man ringer til politiet og siger, de diskriminerer. Ja, det kunne være... Det er jo nogle sjove retningslinjer, det vil sige. Det er sådan lidt aflyst 1. april, fordi verden har ligesom gjort det overflødigt. Hvad gæsterne? Har I set rundt i byen med alle de flag, der er? Altså, det er over det hele, ikke? Jo, det er det. Det er også lidt sjovt, hvis man går ind på Twitter-siden for de store multinationale selskaber, så kan du se, at de laver deres profilbilleder om til regnbueflagene. Ja. Hvis du så kigger ned på deres mellemøstafdelinger, så er de, som de plejer. Det er lidt sjovt, hvor de synes, det er nødvendigt at have det. De har bare glemt det i Mellemøsten. Det er en forglemmelse. Ja, det tror jeg, du er ret i. Jeg så godt, jeg kørte forbi Danske Bank i dag inde ved Kongens Nytorv. På vej til Struer, det var noget af en omvej. For vi er i Struer. Og der var pillerne der, altså de der søjler, de var også malet regnbuefarvede. Og Københavns Kommune er også med på beatet med, altså med antager, fordi det er Københavns Kommune, en skatteyderfinansieret kampagne, hvor at de har alle mulige queer-ting blandet sammen med covid-ting blandet sammen med, altså det er sådan fuld palet på wokeness og woke-ideologier. Står i de der standere. Jeg kørte sådan forbi den, der stod, det var på en selvfølgelig regnbuebaggrund, og så still pushing, still et eller andet, og så var der en eller anden. Og husk at holde afstand. Det sidste. Jeg tror faktisk, jeg har taget et billede af samme plakat her. Tak skal du have. Og så var der en vaks borger, der nedenunder havde skrevet still insane. Ja, det var ikke langt fra i hvert fald. Bum. Imens at... Ja, når du har den, ja, den kommer lige netop her. Still proud, still celebrating, og still pushing. Hvor til jeg har sjældent været så fristet til med hvid spraymaling at komme ud og skrive our degenerate agenda til sidst. Ja. Og så kan man sige, at de må gerne gøre det jo. Selvfølgelig må de det. Man kan Københavns Kommune dog ikke bruge deres penge på nogle andre ting. Ja, men jeg tror, at der er meget stor forskel på den her ekstreme gruppe af mennesker, som er Copenhagen, hvad var det, Nørrebro Pride, og så det generelle LGBT-festivals-crew, og så dem, der faktisk er helt almindelige homoseksuelle mennesker. Og det tror jeg også er værd at huske. Der var en fyr, der skrev til mig på Instagram, efter jeg havde hasarderet over det her med, at skatteyderne skal betale for det. Altså, han var almindelig. Han var bøsse. Og han følte sig absolut ikke på nogen som helst måde repræsenteret af det her. Og det eneste, han er repræsenteret med, det er, at han får lov til at betale for det. Jeg også, altså, de fleste homoseksuelle mennesker, jeg har mødt igennem mit liv, har været helt almindelige, ganske almindelige. Og jeg er ikke interesseret i at blive kategoriseret som homoseksuel. Det er bare, jeg er et menneske. Og ens, altså, ligesom at, jeg vil også synes, det var mærkeligt, hvis folk rendte rundt og sagde, nå, men det er ham, Alexander, der godt kan lide kvinder. Du ved. Ja, lad os lave en politisk ideologi. Behøver man ikke at snakke så meget om. Det er sådan mere sådan, så de fleste mennesker vil bare gerne være helt almindelige, ganske almindelige mennesker, og har ikke brug for at rende rundt med en rose i røven ned ad Nørrebro, sammen med en masse ikke cis-kønnet indigenous people. Med det sagt, apropos ikke cis-kønnet indigenous people. Vi har en masse, der potentielt er cis-kønnet, eller i hvert fald bare helt almindelige mennesker. Vi har Ragnar Fisk, der sender 100 kroner og skriver, jeg fik ondt i røven. Da jeg købte en onsdagsnegl til 10 kroner for meget hos 7-Eleven i dag. Men jeg lægger gerne en tusse her og en hund der, når pengene går til Danmarks bedste podcast. Ragnar Fisk, skud ud. Så har vi Anders Mørk, også en fast lytter i podcasten, sender 89 kroner. Tak for de 89 kroner, Anders Mørk. Vi har Mosaik Taskforce, der sender 100 kroner og siger, tillykke med de 100. Jeg har brug for en advokat til sagsanlæg mod staten for systematisk kønsdiskriminering i lovgivning. Er der nogen, du kan anbefale, Rasmus?
Altså, vi har lidt travlt lige her for tiden selv, så men der skal der nok være nogle gode nogen, der har noget med menneskerettigheder. Jeg tror, der var ham, der hed Paul Haugfinger. Han kunne lidt. Ellers Jonas Christoffersen, han er super skarp på menneskerettigheder, men jeg tror, han lukker for sager, fordi han er forsvar for Inger Støjberg lige nu. Men altså, hvis du har et velskåret sagsanlæg, og det er ikke noget, jeg får ballade af min principal for at kigge på, og du har nogle penge at bruge på det, jamen så vil jeg da gerne høre, hvad du har at sige. Men vi tager kun de mere seriøse henvendelser, sådan som situationen er lige nu. Det var et meget professionelt svar. Så, men tak for de 100 kroner. Så har vi Søren Knudsen, der sender 50 kroner og skriver, jeg tror, at sovsekulør og spraytan er udsolgt i København. Tillykke med de 100. Tak for beskeden. Og så har vi Thomas Birkholm, der sender 50 kroner og siger, stort tillykke med de 100 afsnit. Jeg tror, jeg har været med på de fleste. Jamen, det er sat med dig i orden. Og så tror jeg også, vi nåede i bund i den. Godt, drenge. Jeg tænker, at vi har jo en tidligere folketingspolitiker, som har valgt at trække sig. Og spørgsmålet er, om vi skal læse op fra hans Facebook-opslag. Er noget, der vil give mening? Det synes jeg, fordi det var det første, jeg stiftede bekendtskab med, da jeg hørte om nyheden. Det var en af læserens opslag. Eller jeg var ikke inde på Facebook, der var nogen, der havde klippet ud. Så jeg sad og læste sådan med en tanke om, at det her, det må være nogen, der har konstrueret det. Det er simpelthen for sjovt, og der er også elementer i opslaget, der gør, at man tænker, tager han pis på det, eller der er noget med at, ja, det kan vi jo læse lige om lidt, der er noget med at, nogens fødder, der gør ondt, og sådan noget. Meget mærkeligt, men lad os prøve at læse det op. Først, der kan vi jo lige sige, Rasmus Søndergaard, vi er oppe på 450 subscribers. Tusind tak. Så det er stille og roligt begynder at bevæge sig opad. Godt, vi klipper over på den her, og så kan vi se her, jeg tror, jeg får bladet, hvis jeg læser den op i hans stemme, så jeg lader være. må jeg ikke insistere på, at du gør det? Vi tager den bare med. Jeg har svigtet og fejlet. Vi kan tage den off the air. Jeg har svigtet og fejlet. Jeg er netop blevet bibragt den information, at jeg ved en festlig lejlighed i Ben for nylig er blevet meget fuld tilstand, som jeg desværre intet husker fra. Har udvist grænseoverskridende adfærd. Det er jeg simpelthen så ked af. For jeg har intet ønske om at overskride andres grænser, og jeg beklager dybt. Inden vi fortsætter, så kan vi jo stille og roligt lige hoppe ind her. Jamen okay, så grænseoverskridende adfærd. Ting, der er poppet op, siden han lagde det her op, det er rygter på rygter på rygter. Og film på film på film. Og masser af videomateriale, hvor man tænker, jamen er det ham, eller er det bare et andet menneske, der ligner ham? Og nej, det, jeg tror sgu, den er god nok, det er ham. Jeg har været ude i bedste, som Rasmus sagde tidligere, Morrowind-stil, og så har jeg spurgt folk ind til, folk jeg kender, som begår sig i det københavnske natteliv, som jo ikke er her, for vi tror, men derovre, og jeg har spurgt dem, jamen, så, hvad sker der for ham? Det er noget, I kender til? Og uafhængigt af hinanden, der har folk sagt, ja, det er sådan en ting, man gør. Siger, hvad er det en ting, man gør? Hvad mener du med det? Jamen, blandt andet har jeg snakket med min veninde, skud ud til Ida Filippa, som siger, jamen, det er sådan ting, de udfordrer hinanden til. Så kan piger gå hen og så sådan lidt, tør du gå hen og snave med ham der? Og jeg kan fandme love dig for, at hvis der er nogen, der har åben gab og en lang tung, der er klar til at stikke ned i halsen på en pige, så er det angiveligt en dansk folketingspolitiker, som ikke længere er der. Så, er det passivt, eller hvad mener du? Er det ham, der bliver forlæst? Jamen, jeg tror, han er med på den. Jeg tror, han accepterer... jeg tror, han har nogle kedelige løsninger. Men den her kultur, de her deres... Er det kun med Christian Hegaard? Er det kun centreret om ham? Eller kan det være alle mulige? Jeg har aldrig oplevet det. Jeg tror også, at det er sådan en... at han er jo en lidt... jeg tror, for nogen er det ligesom, hvis de møder en... det er ligesom, hvis du ser en smølf. Altså... Jeg kan godt lide den lignelse. Der hopper du ikke i nogen... Prøv at høre, altså jeg er all in for the Smurfs. Jamen han er... Rullesmølfen? Det er... Han er måske snavesmølfen. Men så det er ligesom, hvis du ser en smølf, så tænker du også, hey, det er sgu da en smølf. Men han er et ægte menneske. Og jeg tror, man kan genkende ham. Han er ikke svær at genkende. Altså, jeg møder tit, og jeg møder ham hele tiden faktisk. Og det er ikke engang, altså, jeg møder Peter Frödin hele tiden. Han er fucking over det hele. Hver eneste gang, jeg går et eller andet sted, så dukker han op. Han er i Københavns gader,
og altid. Og ham lægger jeg mærke til, det skulle da Peter Frödin, lidt ligesom var det en smølf. Jeg havde det en årgang det samme med Sten Jørgensen. Jeg så ham alle vejen. Ja. Men han er også nem at genkende, fordi han har det der daskende arme. Sten Jørgensen, Sten Jørgensen. Er det ham der med, med mærke? Nej, det er Jimmy Jørgensen. Det er Jimmy Jørgensen. Nej, forsangeren i Sort Sol, som ikke eksisterer mere. Jeg kan ikke rigtig huske, om de er aktive. Vi læser videre her. Det kommer efter, at jeg for nogle måneder siden havde samtale med Sofie Carsten Nielsen, fordi hun er Radikale Venstres kontaktinstans. Og her der står der, for nogle måneder siden, lad os lige holde fast den, havde Radikale Venstres kontaktinstans var blevet gjort opmærksom på, at jeg i radikal sammenhæng til en fest havde overtrådt en grænse hos en radikal medberøring. Her der siger han, for nogle måneder siden, der er Sofie Carsten Nielsen blevet gjort orienteret omkring det her. Opmærksom på, ja. For jeg tror, det var den 11. august, det vil sige for en uge siden, det vil sige et par dage før, at han lægger det her op, der bliver Sofie Carsten Nielsen i et radiointerview spurgt i forhold til minister, og om Christian Hegaard kunne være ministerpotentiale, hvor hun siger, ja, det kunne han sagtens. Og det er landsdækkende radio, og det er, jeg tror sågar, at hvis vi går ind på Klaas... Men hvad skulle hun næsten svare? Så kunne man godt svare, nå, men det er der overvejelser. Man kunne godt svare udenom. Altså, politikere er ekstremt gode til at tale uden at tale om skid. Men hvis vi lige prøver at finde indblik her, Christian Hegaard og Sofie Carsten. Og vi ser, om ikke den popper op her. Der har vi den. Ups, Sofie, radikal formand. Vi skifter den lige herovre. Det er også fra vores yndlingsmedie, er det ikke? Det er nemlig fra Klaas. Vi gør Hegaard til minister trods krænkelsessag. Dette forløb sætter igen et alvorligt spørgsmålstegn ved Sofie Carsten Nielsen, lyder det fra politisk analytiker. Og trods kendskab til det nu tidligere folketingsmedlem Christian Hegaards grænseoverskridende opførsel, var den radikale partileder Sofie Carsten Nielsen indtil for få dage siden klar til at udnævne ham til minister. Det er Krænkelsespartiet. Vi har jo set et par folk derhenne før. Vi har blandt andet set manden med babytænderne. Altså, vi har set et par folk derfra, som er... Også på, at Nasser, han er jo tidligere radikal. Ja, du er også tidligere konservativ, men det kommer vi ind på lidt senere. Tidligere, eller hvordan er det der? Nej, han var med til at starte... Ny Alliance hed det dengang, ikke? Ja, jo, det er rigtigt. Det er lidt Ny Alliance. Ja. Som faktisk var leder for i 3,5 pikosekund, og så gik det galt. Ja, netop. Så han har været lidt rundt på... Ja. Og nu er han alene. Ja. Forever alone, hashtag forever alone. Men vi læser videre i den her. Det kommer efter... Det er ikke noget, jeg selv... Det er ikke, at jeg er i radikal sammenhæng til en fest. Her der beskriver han det bare til en fest, men det vi har set af videoen indtil videre, der virker det til, at det er mere end bare en fest hos radikal. Men at han havde overtrådt en grænse hos en radikal med en berøring. Ja, det er jo... Og da jeg læste det, så tænker jeg, okay, hvor slemt kan det være? Altså, han rullede ind i en, og så han kom til at prikke dem på låret, og så... Men, hånd på låret, det er også slemt. Hånd på låret er slemt. Men er der en video, eller hvad siger du? Har du set en video? Jeg har set, den ligger på Reddit. Det kan beskrives, men det kan ikke vises. Ja, netop. Altså, det er svært at se. Altså, der er et hundkønsvæsen, som kysser ham, men man ser hende bagfra. Det er, for mig at se, ja, det er umuligt at sige, hvor gammel hun er. Der er to videoer. Der er en 9 sekunders video, så er der en 18 sekunders video. 18 sekunders videoen, der fremstår det meget som en, der er meget ung. Jeg har nok kun set 9'eren i så fald. Men det er hende, der gør noget ved ham, eller hvad? Det er... Okay, så det kan beskrives på følgende måde. Ja. At der er et festligt foretagende, hvor i at en mand, en ung dreng, en dreng, som jeg vil sigte til at være... Og det ved jeg jo ikke, for jeg kender ham ikke, men mit skud, ud fra hvad jeg hører og ser, måske er 15-16 år, som så råber, hey, du har knippet med en 14-årig, og så panner kameraet ned, mobiltelefonen ned, og så kan man så se, at der sidder en mand, hvem vi jo ikke med sikkerhed ved, hvem er, men formoder måske godt kunne være, den pågældende i denne sag, som man jo siger, og han snaver med en pige, som ser ud som om, hun er meget ung. Men hun må jo så læne sig ned til ham jo, af sagens natur. Ja, og så kan man så sige, men det var så frivilligt. Men så er der så også et kort sekund, hvor det ser ud som om, hun prøver at trække sig væk, hvor det ser lidt ud som om, at der bliver holdt lidt fast
i hende. Nu ved jeg ikke, hvor meget Christian Hegaard kan holde fast, men sådan holder fast. Og det er jo så der, og så er det så også 14 år seksuel, og jeg ved jo ikke, hvor alle de der ting går hen og sådan noget, det skal jeg slet ikke blande mig ind i. Men som folkevalgt politiker, at rende rundt som 30-årig og så snave med, måske, vi ved det jo ikke, men hvis det er det, der er sket, så er det måske lidt lakrids, og særligt også, når det lader til, at der forfinder sig flere videoer på internettet i samme kaliber. Okay. Fordi altså ikke fordi jeg skal være sådan en partypooper og sådan noget, jeg er ikke specielt glad for Christian Hegaards politiske ytringer generelt, men jeg synes, han er skarp, og jeg synes, det er et tab for Folketinget at have ham ude på, trods alt med de begavelser, han kan repræsentere sine synspunkter med, at han skal mistes på den her måde. Og jeg synes også, det er et udtryk for puritanisme, at man mere eller mindre på rygtebasis kan få smadret hele sin karriere, som man potentielt har arbejdet rigtig, rigtig hårdt for at komme ind i. Det er svært ikke at være skadefro, når det radikale venstre det går ud over på det her punkt, ikke fordi de er sgu så irriterende. Men jeg synes det er ærgerligt, og jeg synes, at mit umiddelbare indtryk det er, at det er gået alt for vidt med den kultur der. Vil du tænke på kulturen i forhold til at kysse med børn, eller kulturen i forhold til... Ikke at kysse med børn. Jamen, så er det bevist, at han har fortsat til at kysse et barn? Er han mega, mega fuld? Du sagde sådan, at det blev en kultur, at folk de går og dare hinanden til at gå hen og kysse på Christian Hegaard. Og det er jo det, i og for sig er færdigt. Det synes jeg fandme lyder synd for ham. Men hvis nu, at der er... Ja, det kan jeg også godt forstå. Men hvis nu, at der er... Lad os antage, at der er... Lad os sige, Sofie Carsten Nielsen har set 10 eller 12 videoer af Christian Hegaard, som snaver med unge piger i byen. Og lad os sige, de er 17 år. Men det eller, ved du jo ikke, om er tilfældet. Okay, men jeg ved... Men det er det, rygtet er. Eller? Okay, så jeg ved, at jeg kender folk, som har været deltagende i, eller jeg kender en, der har været deltagende i at udfordre, og så kender en, der kender nogle andre, der har været deltagende i at ud, og hvor der har været kameratelefoner undervejs. Så jeg vil da formode, at der ligger et eller andet derude. Altså, jeg har ikke sat mig ind i det. Men lige nu, det jeg prøver at kæmpe for over for de mænd, som jeg beskytter, det er jo sådan noget med, formodningen for uskyld er ret fundamentalt, ikke? Altså, og at man skal sådan være varsom omkring, hvordan man dømmer folk, der udsættes for de her ting, for ellers så er der intet. Men der er intet, der kan vælte, der står i vejen for at kunne blive væltet af en tilfældig og mere eller mindre motiveret beskyldning over for nogen, som man ikke kan lide. Og der synes jeg, at vi skal passe på, hvis vi som samfund går hen. Også selvom det er Christian Hegaard, at man er politisk uenig med ham. Så, fordi men, jeg tror, at ellers kommer de efter os i sidste ende, tror jeg. Nå, men det er altså ikke... jeg er ikke uenig med dig. Ikke fordi jeg skal ødelægge vores stemning. Jeg er ikke uenig i den pointe. Men point, det jeg prøver at sige, det er, at jeg... Du ved, hvis der er et... Hvis det fremstår til, at der er et mønster. Altså det, han beskriver, er til radikalfest. Det er jo noget andet, så. Ja. Hvilket så vil sige, at der er andre ting også. Og hvis det er så alvorligt, at han føler sig nødsaget til at trække sig, så det må være, at der er andet end den video, der popper op efter hans annoncering. Men det er ikke, der slutter du til, at der er beviser for wrongdoing, så at sige, ikke? Altså, det formoder jeg, ja, absolut. Jamen, det er jo lidt det princip, som jeg kan have det svært med. Altså det at formode, at der må være beviser for en eller anden given ting. Det synes, der er måske min miljøskade, der gør, at jeg ikke altid vil følge med derhen, men så sige, nej, det skal bevises, hvis det er sådan, at nogen skal komme og sige, at nogen andre har gjort noget, der er forkert. Selvfølgelig skal det bevises, og det er så det, jeg spørger, må ikke, at der ligger et eller andet til grunds for, at de et parti, som i forvejen har været præget af krænkelsesager, har bevismateriale nok, fordi at hvis der er det mindste sandsynlighed for, at han ikke har gjort det, så vil de vel gøre alt, hvad de kan for, at han skal blive hængende. Nu sker der lige... Det kan godt være. Jeg er enig med dig, Rasmus, hvis der er røg, så er der nok også brand, ikke? Altså, pas på med den, synes jeg generelt. Det synes jeg, man skal være forsigtig med, og altid sådan efterprøve tingene selv. Men jo, jeg tror da på dig, hvis du siger, at der er en video på den, med det der, men altid at efterprøve... Kan man stille højere krav til dem, fordi de er politikere og folkevalgte? Eller er der det samme krav til dem som politikere, som der vil være til alle os andre? Jeg synes, der bør være en krav om politikers habitus generelt, og det er da giftigt for demokratiet, hvis ikke at de har en høj moralsk karakter, dem som skal repræsentere os alle sammen. Det synes jeg. Men de beskyldninger, der nu engang kommer, dem synes jeg, man
altså man skylder det øjeblik, vi er i nu, at have strenge bevisstandarder, fordi der kommer nogle beskyldninger, som der altså... Må jeg kaste noget mere sådan anekdotisk ind i regnestykket så? Kom bare. Okay, så... Jeg siger ikke, at jeg har beviser for, at han er uskyldig. Jeg siger men bare... Men vi siger heller ikke, at vi har beviser for, at han er skyldig, jo. Jeg synes, at... Undskyld, hvad? Og jeg siger heller ikke, at jeg har beviser for, at han er skyldig, så jeg er med på det. Så for mig, der er det... Jeg har jo ingen beviser for, at han er skyldig. Jeg ved det jo ikke. Det eneste, jeg har set, det er en video, hvor han måske har foretaget sig et eller andet. Og så har jeg hørt ting fra andre folk, som er anekdotisk. Men jeg kan kaste en anekdotisk ting mere ind i det, bare for at dele mit indtryk. Jamen, det synes jeg da også er oplysende for alle, der ser med. Okay, så da der var kommunalvalg sidste gang, der blev det til en ting, at folk i Fredensborg Kommune skulle sætte skilte op for Christian Hegaard. Han kan ikke sætte skilt op. Altså, det er jo sådan, det siger jo lidt sig selv. Så alle de andre politikere, det var ligesom, når du sætter et skilt op, så sætter du også et skilt op for ham. Det var ligesom sådan goodwill. Det er ligesom, sådan fungerer det, og vi er fælles om det. Okay. Og det var jo så netop også det, han gjorde, fordi det viste sig, at han havde også den allerstørste stab af folk til at hjælpe ham, fordi han jo netop er en, som han gerne vil hjælpe, og han ser ud som en. Altså, han er i en situation, hvor der... hvis jeg skulle hjælpe nogen med at sætte skilt op, så ville jeg skulle hjælpe ham, som fysisk ikke rigtig kan gå ud og så skubbe skilten op, end jeg ville hjælpe en anden politiker. Så han havde en kæmpe stab, og så begynder nogle af de andre lokalpolitikere så at sige, jamen ved du hvad, nu hvor vi sætter skilte op for dig, så kan det måske være, at vi kunne hjælpe sad, og så kunne sætte nogle af vores op. Og der sagde han, det gad han altså ikke. Det skulle han ikke have noget med at gøre. Så det ender med, at han er den, der har allerflest skilte overhovedet. Altså han ville ikke få sin stab til at sætte skilte op for de andre. Præcis, så de andre var tvunget per Christian Hegaards forspørgsel til partiet, så var de andre tvunget til, at de skulle sætte handskilt op. Så når du kørte ud med 500 din egen skilt, så skulle du også 500 handskilt med. Når de andre så spørger ham, og så siger Christian, kunne du så tænke dig at tage nogle af vores skilt med ud, fordi jeg kan se, at du har haft 50 mennesker eller andet til at sætte skilt op. Jeg ved ikke, hvor mange mennesker, du skyder bare, det var også været 20, jeg ved ikke. Men vil du hjælpe med at sætte vores skilt op? Så sagde han, det vil han ikke. Og det er jo så, hvor det så bliver sådan, han virker lidt douchebag. En anden ting, jeg så kan kaste ind i det. Men det her, det er jo ikke noget at gøre med seksuelt upassende adfærd overhovedet. Nej, men det retter i retning af, at han måske er... Træls. Lidt en douchebag, og at der måske... Og jeg synes tit, han virker træls, men altså... Men det er jo ikke det samme. Altid, han gør. Altid. Ja. Jeg kan aldrig lide manden. Men du kan du lide nogen radikale? Men det betyder jo ikke, at man har begået noget nødvendigvis. Nej. Præcis. Spørgsmålet, kan jeg lide nogen radikale? Det er en tung grundholdning. Ja. Men jeg er enig i det, du siger, Rasmus. Vi har ikke bevismateriale nok til at kunne vurdere hele sagens helhed, men jeg vælger at formode, at hvis Sofie Carsten Nielsen, som i forvejen godt kan se, at hendes parti er lidt ubalanceret, så formoder jeg, og det ved jeg godt, at så virker det som om, at når, hvor der er røg, så er der også brand og sådan noget, men der formoder jeg, at hun har taget beslutningen på vegne af ham, eller de fællesskaber gjort det, fordi at der er banket sig så mange sager op hen over måske de sidste par måneder, at det har givet mening at give slip på ham. Ikke nødvendigvis, fordi jeg ikke kan lide ham. Jeg bryder mig ikke særlig meget om ham. Jeg synes, han er ikke lige min type. Men jeg formoder, at der er nok til det, fordi vi giver slip på ham, fordi at han er jo, ellers havde han været god for dem. Men altså, så var det her med en hånd på låret for Morten Østergaard, ikke? Altså, det var åndssvagt. Det kunne godt være, at de skjulte noget mere, men når det var den slags, der gjorde... at en partileder skulle ryge, ikke? Så er mine alarmklokker, og hey gutter, lad os lige se, hvad proportionaliteten i den her generelle politiske bevægelse, hvor er den henne? Ikke? Men der handlede meget af det også om, jo, at han løj om det, og han omtalte selv i tredje person med, at der er en person i partiet, der er under undersøgelse for et eller andet, og det bla bla bla, og så viste det så, at det var ham selv. Altså, han gjorde det heller ikke bedre for sig selv. Nej, det er rigtig nok. I håndteringen. Men en hånd på låret, ja, det kunne det være, ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke været der, men mit indtryk er bare, at vi er kommet ret langt i forhold til de der erklæringer, og der er sådan en generel inflammation i og hissighed omkring de her episoder, som jeg synes, man skal være på vagt med, og stå væren om de almindelige bevisprincipper og den slags. Jamen, der er jo sådan lidt, jeg er lidt delt, ikke, fordi jeg er med på beviser, og der skal være en meget, meget stærk formodning om, at man har gjort noget. Og så på den anden side, så kan jeg bare fucking ikke lide politikere. Så jeg tænker, hvis det her det skete for gode, almindelige mennesker ude i erhvervslivet, der røg på kryds og tværs på grund af latterlige anklager, så vil jeg måske have en del mere medfølelse, end når det er Christiansborg-politikere, det går ud over, tror jeg. Jamen, det skete da på TV2.
Ja, det er sket. Selvfølgelig er det sket. Jeg synes bare, det sker mere i politik lige for tiden. Yeah. I don't know. Men det er vel også et spørgsmål om, at hvis det er folk, som der har en eller anden form for navn. Jeg tror, der er, jeg er stensikker på, at hvis man arbejder som Ford Grøn medarbejder, så er der altså ikke rigtig nogen mulighed for, at man får sådan en rigtig MeToo-sag. Men når man er Jes Dorf Petersen, så kan det lige pludselig... Altså, som Ford Grøn medarbejder, hvis der var en eller anden, som du måske havde været upassende over for 22 år siden, så er det lige pludselig relevant. Men som Ford Grøn medarbejder, så tror jeg ikke, at der er nogen, der vil tage sig af det. Altså, det er mit indtryk, så jeg tror også bare, det er, fordi folk har et navn. Altså, at Jes Dorf er en af de største værter i Danmark inden for tv-branchen. Ja, ja, og jeg mener også, nogle af dem, der har været med til at få pladsen efter ham, det var dem, der var med til at føre kniven. Jeg må det ikke. Altså, jeg har forbindelse ude i manderetsmiljøet, af visse årsager, ikke? Altså, de fortæller mig sådan nogle af de her ting, jo ikke? Hvor jeg tænker sådan, hvorfor er de ikke ude at sige de der ting? Hvorfor er du ikke ude at forklare din side af sagen? Hvorfor holder du dig tilbage i forhold til at forsvare dig? For de ligger sig bare ned, fordi de ikke tror på, at man kan rejse sig imod den bevægelse, som der ligesom er på det her tidspunkt. Men jeg synes, der er gode argumenter, der kan laves for, at nogle af de her personer måske er blevet ret uretfærdigt behandlet. Hvad synes du så om Naser Khader-sagen? Altså, han er jo om nogen en person, der tilsyneladende ikke bare lægger sig ned og siger, jeg har ikke tænkt mig at forsvare mod anklagerne. Hvordan synes du om den strategi? Jeg synes, den er svær. Også fordi, at jeg har været lidt indblandet i det. Men jeg vil sige, det tyder på, at han ikke har opført sig med en god moralsk habitus. Det er jeg sikker på. At der så er sikkerhed for, at han har begået noget strafbart, det synes jeg overhovedet ikke er sikkert. Men det er jo heller ikke rigtigt spørgsmålet. Er det, at der ikke rejst nogen sigtelser eller noget som helst? Nej. Jeg ved, at han har, efter at have været mere eller mindre galant, jamen så har han truet nogle af de personer. Altså, efter at have været ugalant, så har han truet en person med en injuriesag, bare for at sige, at han ikke var galant. Det synes jeg er noget, der minder om magtmisbrug. Og ligesom at vride armen rundt på en, som så står i en ret svækket position. Og det er noget af det, der med til at forværre det, som MeToo repræsenterer. Ikke? Hvis det er sådan, at du ikke engang kan sige, når der er nogen, der opfører sig dårligt, uden at du bliver smadret af den her person, der har magt, jamen så er der ikke mulighed for, at det kan efterprøves, om den her person så har gjort noget skidt eller ej. Ikke? Så det synes jeg er kritisk, da han gjorde det. Men det som hun så mente var ufint af ham, det er der så ikke rigtig beviser for. Eller det, som hun mente, der var kritisk, som han gjorde, var ikke noget, der var strafbart. Det var bare sådan lidt varmeligt. Mm. Jeg synes ikke, at politikere skal være varmeligt. Men jeg ved så også, at men altså, en af de anklager, der kom om ham. Altså Naser Khader? Ja. Altså, hvor den havde lidt grovere karakter. Der har jeg hørt, og det er igen et rygte, men jeg inkriminerer ikke nogen. Jeg har hørt, at efter at hun skulle have angivet, at han gjorde et eller andet, der var meget farligt, og havde smidt hende på sengen, så havde hun været med ud, altså, de havde været flere gange på venskabeligt besøg efter det, ikke? Altså, hvor de blev ved med at ses på under sådan søde og venlige former, ikke? Og det synes jeg så alvorligt tvivl om den forklaring, som der er kommet. Mm. Og om, at det skulle have været så groft, som man kunne få indtrykket af, hvis det var sådan, man bare, hvor der er bål, eller hvor der er røg, der må der være bål, der må være brand der, ikke? Altså, hvis man bruger den metodik, så synes jeg ikke helt, at den holder vand over for det eksempel. Men så er der folk ude, sådan, de skriver for kontrast og sådan noget, ikke? Så er de sådan lidt, nej, men hun ville være blevet voldtaget, hvis ikke, at hun var flygtet fra den lejlighed, siger den person der skriver den artikel, i det, at nogen forsvarer Khader. Og det synes jeg bare, okay, du er ude at spekulere i, hvornår der vil blive fuldbyrdet en forbrydelse, ud fra en enkelt parts forklaring. Klart uholdbart, også injurierende, ikke? Så det synes jeg, hold fast i fornuftige, retlige standarder. Men kan man overhovedet tale om, at man kan holde fast i retlige standarder, når det ikke er noget, der bliver ført ved retten? Altså, det her er jo rygtemøllen, det er sådan om folks morale habitus, der ikke er inde i straffeloven og sådan noget, altså. Hvad skal man gøre ved det? Altså, det er jo ikke en retssal.
det her det kører i, det er ude i virkeligheden og i aviserne og den slags ting. Så kan man sige, at man skal køre efter de standarder, eller gælder der noget andet simpelthen, når det er politikere og når det er ting, der ikke er nødvendigvis er dækket ind under straffeloven? Jeg synes, det er en klogt modsvar. Men fri debat. Folk forsvarer sig, hvis de finder, at det er relevant at forsvare sig over for sådan noget. Man lytter til ofrene. Man tager dem, og om de er så ofre. Ikke? Det, er jo, det er jo så dem, som påkalder sig at være ofre. Vi har hørt det her believe all women. Ikke? Altså som om, at enhver beskyldning altid per definition er 100% sandhedsgaranti. Duer ikke til noget. Nej, jeg synes, man bliver nødt til at prøve at lytte til hvad der bliver beskyldt. Høre på, om det er noget, der så reelt er så alvorligt, som en person kan give udtryk for, og så prøve at have fornuft og modhold i den måde, som vi engagerer os i debatten. Uanset om det er nogen, vi ikke kan lide os. Og selvom det er nemt at have nogen, som man er meget uenig med, ikke? Okay, lad os tage en runde. Nu har vi jo panel med i dag, så jeg tænker, at det giver måske mening, at vi laver en masse om monopolet, der hedder ytringspligt og monopolet. Og jeg hiver lige Mads Steffensen stemme ud af han her. Og så har vi fået et brev her fra vores kære lytter, der hedder Preben. Og Preben, han skriver, jamen kære ytringspligt, jeg ved simpelthen ikke, om jeg skal være for eller imod den sag, der kører mod Nasser Carter i øjeblikket. Jeg er simpelthen i tvivl om, hvad jeg skal tænke. Hvad føler I? Er det i orden, at han bliver smidt for porten, når ikke vi rigtig ved, hvad det er, der har foregået? Eller er det i virkeligheden ikke i orden? Du mener Sara og monopolet, ikke? Nej, så vil det være. Ja, jeg synes, det er så godt. Hvad synes I andre? Nå, du synes ikke, det er godt. Videre til det næste. Det vil være Sara og monopolet. Det er lidt noget andet. Hun er ikke så, hun har sin egen mening. Mads Steffensen, han kan godt lide at indbyde til dialog og høre, hvad andre folk har. Så derfor så kan vi jo også spørge dig, Sune. Hvad tænker du, er det fair, at Nasser Carter han er røget for porten, eller burde vi vide som befolkning, hvad det er, der sker, før at han ryger ud nu, og han er en folkevalgt politiker? Hvad tænker du? Sådan som jeg har forstået det, så er det en enig konservativ folketingsgruppe, der smed ham ud. Og det synes jeg jo egentlig er et meget godt tegn på, at de så gør det rigtigt forstået på den måde, at de ligesom som folketingsgruppe beslutter sig for, hvorvidt han skal være med der eller ej. Altså om han repræsenterer dem. Og jeg aner ikke, hvad de har haft af hverken bevis eller noget som helst andet i forhold til at træffe den beslutning. Og derfor så... Og det kan man jo sige, at de heller ikke behøver. Altså, de driver jo den virksomhed, der hedder det konservative, ja, det er nok sådan, folkeparti, ikke? Ja. Hvor de siger, er det godt for partiet, eller er det ikke godt for partiet? Om så han er uskyldigheden selv, så er det måske ikke godt for partiet at have omrende alligevel. Ja, det tror jeg egentlig, jeg tænker. Men altså grundlæggende, jeg koncentrerer mig ikke ret meget om Nasser Carter. Han fylder ikke ret meget i min verden, må jeg nok indrømme. Jeg synes hverken sådan politisk eller noget som helst andet, han egentlig sådan rigtig bidrager med det helt store. Så altså, nej. Ja, vi begge to har det jo lidt, altså både du og jeg, at vi prøver at undgå politik ved at gøre nogle andre ting, ikke? Du vil noget investering i noget, og jeg vil noget investering i noget andet, ikke? Altså, Jamen altså, mit problem i det der er, at jeg jo grundlæggende bare er bundliberal. Altså sådan old school hardcore, om det så er minarkist, og nogle dage er jo nok bare lidt mere ligesom dig, Lars, ikke? Og mit problem er, at der findes jo ikke nogen politikere, der har de holdninger. Og de fleste af dem er så ekstremt langt fra bare at være klassisk liberale, at jeg ikke rigtig kan identificere mig med dem. Så jeg har ikke rigtig, altså den ene frem for den anden gør ikke, altså jeg har ikke rigtig noget sådan forhold til, hvad de mener eller ikke mener. For nej, mig det er lidt ligesom grader af en socialdemokrat. Ja. Det er ligesom, hvad er tættest på solen? Er det Eiffeltårnet eller Rundetårnet? Ikke? Altså forskellen er så lille, så det kan næsten, ja, gøre lige meget. Jeg tror den eneste tanke jeg har, og det er måske derfor det kan være sådan lidt, altså for eksempel i forhold til de radikale, er, at man godt kan blive en lille smule skadefro, ikke? Altså fordi der er ingen, der peger så meget fingre som dem. Og det brænder dem lidt nu. Og det synes jeg på en eller anden måde, der er en form. Altså min retsfølelse har det godt med det. Altså jeg synes, der er lidt noget justits over, at dem, der kaster absolut mest med sten og bor i glashus, de bliver ramt af det på en eller anden måde. Og det er intet ondt mod hverken, om det så er den ene Christian eller den anden. Det er mere bare sådan grundlæggende, hvad det der parti gør og hvad de repræsenterer. Og der synes jeg måske nok bare, det er lidt rart, at det viser sig, at når de har stået altså og peget fingre af alt og alle, og de slet ikke har styr på tingene selv, at det rammer dem. Det kan jeg godt lide på en eller anden måde. Det kan min retsfølelse godt lide. Ved du hvad, det er faktisk... Det er bare en reaktion, men jeg kan ikke lade være med at prøve. Nej, men selvfølgelig har du ret. Altså, det er også derfor, jeg har ikke lyst til at sidde og dømme Nasser Carter, men min tanke er bare, at jeg synes, at folketingsgruppen hos de konservative har fuldstændig ret til at skalte og valte med,
hvordan at man repræsenterer det parti eller ikke gør. Og du kan ikke have sådan et parti, som jo er sådan en old school ordentlighed, og så have måske en mand, der opfører sig sådan, som han gør. Det kan jeg godt forstå, at de vælger at træffe den beslutning, der hedder angiveligt. Jamen også sådan, hvordan han sådan ellers gebærer der sig med at smide tøjet og stå i bare overkrop og sådan lægge billeder op af den slags. Og sådan. Altså, det virker ikke som om, sådan, han har helt styr på, hvordan tingene lige skal foregå. Jeg kan godt forstå, at de vælger så at sige, det dur sgu ikke. Altså, har de overhalet Venstre af det største parti der? Måske. Ja, ikke at tale om overhaling, det er det ligesom om, at når ham foran for motorstop, så overhaler man ham. Men kan man rigtig tage credit for det? Altså, det ved jeg ikke. Måske ikke helt. Men altså, hvis man kigger sådan i det strategiske perspektiv, at hvis der skal være en modpol til noget med det og en masse roser i chatten og sådan noget, så kunne det godt være, at det var de konservative, der står og pape, som måske på en eller anden måde skal have sådan en kaptajnkasket på der. Der kan jeg godt forstå, at han gerne vil rydde op i god tid. Stemmer du stadigvæk? Jeg har jo altid det dilemma hver gang, der er valg, om jeg skal brænde den der stemmeseddel, om jeg skal stemme blankt, eller om jeg skal stemme på dem, der er mest liberale. Indtil videre er jeg gået med det mest liberale, men jeg er lige meget tvivl hver gang. Det er svært at finde det mest liberale lige i øjeblikket, synes jeg. Altså. Ja, altså der er gode takter i nogle politiske planer og sådan noget fra Nye Borgerlige og Liberale Alliance og den slags ting, ja, altså. Men så er det jo igen med, hvilken grad af socialdemokratisme er det, man accepterer. Men jeg kan godt forstå begge altså, tilgange. Jeg er ikke sådan puritanist i forhold til aldrig at stemme. Det er der nogen i mine sko, der er og siger, så er man solgt fuldstændig ud. Jeg kan godt forstå, at man stemmer i selvforsvar, altså på den måde at sige, hvis jeg kan sørge for, at jeg kun får 14 lussinger i stedet for 27 lussinger, så vil jeg gerne gå ned og sætte et kryds ved de 14 lussinger. Det var også det famøse svar, da vi mødte de der to gutter, der gerne ville op og boks, og du så råbte tilbage til dem. Åh ja. I grunden til, at jeg har lyst til at stemme på Nye Borgerlige! Det var to gutter, der gerne. Det er tricky, det der ikke, fordi man skal inden, så kan man have en pragmatisk tilgang, der er, at man stemmer det, der går mest i den retning, er noget, man godt kunne tænke sig, men i stedet, altså stadigvæk er meget langt fra det. Ellers skal man, som du jo ofte plæder for, ikke Lars, skal man gå med princippet først. Og hvis man gør det, så kan man jo ikke nødvendigvis stemme, men hvis det er, princippet. Man er liberal, fordi der ikke rigtig er nogen, der har nogle liberale værdier. I hvert fald ikke ret mange af dem. Ja, så kan så du sige, at når du stemmer for de 14 lussinger, så stemmer du også principielt for, at du går ind for at få de 14 lussinger, kan man argumentere for. Ja. Altså, det er sådan, så går jeg aktivt ind for noget, jeg ikke egentlig bryder mig om, men bare fordi... Ja, tak. Ja, præcis. Bare fordi det er bedre end alle alternativerne, ikke? Så er det sådan, vil du spise tre eller to hundlorte, og så siger man, giv mig to hundlorte med det samme, og kan jeg få et bestik med det samme. Ved du hvad, Sune, det tænker jeg, det var et rigtig godt svar, og jeg er sikker på, at hvis det er muligt for Rasmus, at måske også lægge juristen fra sig et øjeblik og give sin personlige mening, og simpelthen helt uden juristen, og så sige, jamen, synes du rent personligt, at det er optimalt, eller at det er uoptimalt, at Naser Khader er blevet sat for porten nu her, og hjælpe Preben med at finde frem til et svar på sit store dilemma? Det ved jeg nu ikke, om der overhovedet er nogen som helst distinktion at lave der, efter jeg er ved at smelte ind i den identitet så meget, som jeg nu engang kan. Ikke? Jeg tror ikke, at der er forskel for mig. Nej. Jeg lever det jo hele tiden, men jeg vil sige, jeg forstår godt, at konservative har valgt at gøre sådan, som de har gjort. Og det er jo ikke ligefrem. Men Carter, han har været truet på livet, jeg ved ikke, hvor lang tid. Ja, han har levet under politibeskyttelse. Politibeskyttelse i hvor lang tid? Han har været... Mindst, jeg tror faktisk, siden den gang jeg var politibetjent, der var der noget i den retning. Så ja. Meget lang tid. Jeg synes, som BIPOC, Naser Khader, nu fik jeg så det her meget, meget... venlige, du kaldte mig nobel før, men jeg synes, det er nobel meget mere det, som Carter han har gjort. Han har da risikeret livet, jeg ved ikke, hvor lang tid. Og han kunne have valgt at bare sige, jeg er bare en brun mand. Men han har valgt at tage Danmark til sig. På trods af, at det er det nemmeste nogensinde at sige, jamen, jeg har ikke noget med det her projekt at gøre, og det er bare det skyld, hvis det er sådan, at jeg ikke har alt i mit liv, sådan som jeg gerne vil have det. Det har han valgt ikke at gøre. Han har valgt at tage imod noget, og vælge at kæmpe for nogle principper, så meget som folk har lyst til at slå ham ihjel. Og så synes jeg, det er meget billigt, hvis det er, jeg skal komme og sige, nu skal du bare ryge på grund af et eller andet, mere eller mindre ubevist, han har gjort. Så jeg synes,
Jeg synes, man skulle have givet ham chancen for at vise, at han kunne forbedre sig. Stop med at være ugalant. Mm. For der skal være den der habitus. Men en helt fortjener også en chance til, synes jeg. Ja, man glemmer nogle gange, også i alle mulige andre sammenhæng, altså at folk indeholder forskellige sider. Ikke? Altså, du har gjort noget godt, og hvis du gør noget dårligt, så har du stadigvæk gjort noget godt. Ja, ja. Det synes jeg. Men altså, hvad tænker du? Altså, jeg vil sige, Børge, inden du hopper på, så kan jeg sige, at du er blevet til et meme i chatten. Altså, jeg får sågar tekstbeskeder med billeder af dig. Og jeg kan bevise det lige nu og her. Der bliver sendt billeder af dig, fordi du... Jeg prøver at følge med i chatten også lidt på min telefon. Du samler energi, har jeg skrevet i chatten her før, at du er ved at ramme level 9000. Og så kommer du It's med... It's over 9000. Ja. Over 9000, ja. Hvad tænker du, Børge, i den her situation? Hvordan har du det med Nasser Carter-sagen? Jamen, jeg vil gerne svare udenom. Godt. Sådan. Lad os lægge hårdt ud med mit forhold til konservative. Første gang, jeg stemte til noget som helst, faktisk, var folketingsvalget. Har det været efteråret 2006 eller 2007 eller sådan noget? Og der stemte jeg på Per Stig Møller. Af alle mennesker, fordi jeg tænkte, ham der, han lyder rimelig klog, når han taler, og de der konservative, de er vist måske meget fede. Jeg gik på Metropolitanskolen, og der var alle de andre helt vilde med Enhedslisten, og jeg var ikke så vild med alle de andre, så jeg skulle da stemme på noget helt andet, det er klart. Siden da er jeg blevet lidt mindre begejstret for dem. Jeg synes, det er et meget, meget uinspirerende parti med nogle rigtig sløve karakterer, sådan nogle Søren Pape og Mai Mercado og ting, jeg kaster op over. Ikke? Jeg kan meget bedre lide Nasser Carter, end jeg kan lide konstellationen af Konservativ Folkeparti anno. Den 18.8.2021. Er der særlig meget konservativt i Konservativ Folkeparti, synes du? Det er jo bare de grønne kommunister. Ja, fordi der er jo eksempler på, for eksempel Connie Hedegaard, som ja. Sort fløj i KU, altså Konservativ Ungdom, de kalder hende jo straight up Connie Hedegaard. Så der er sådan en meget, meget... Jeg har hørt nogen sige på et tidspunkt, at konservative, de når samme sted hen, som de venstreorienterede, bare med 10 års forsinkelse. Så, så det er bare sådan, de står og råber lidt stop, ikke så hurtigt, stop, stop, stop. Og så om 10 år eller 15 år, så er de implementeret helt lortet. Så man kan sige, at det er sådan ideologi uden... Fuldstændig. Uden substans, eller i hvert fald uden sådan selvstændige tanker, synes jeg lidt, man fornemmer nogle gange. Jeg er enig. Poul Schlüter er død og begravet nu. Konservative er en ikke særlig, hvad kan man sige, fra hvor jeg sidder, en ikke særlig partiet, de konservative, altså, er ikke en særlig konservativ flok mennesker. Altså, hvis man vil være konservativ i Danmark lige netop nu, så tænker jeg, at det hedder Nye Borgerlige, altså. Ja, de er lidt røde på økonomien og sådan noget brast. Der blev sagt, eller DF. Netop. Og det var også rigtig eller nok DF. På nogen sådan værdipolitiske områder, ikke? Men, jo. Ja, det er svært at blive tilfreds i dansk politik, hvis man har nogenlunde de holdninger, som vi store træk har herinde. Hvis man ikke bare er en... synes, man har et snært af grøn i sin socialdemokratiske observans, så... eller pink eller blå eller et eller andet, så er det svært at blive tilfreds. Ja. Men jeg er da også ligeglad. Sidst jeg stemte til noget som helst, så stemte jeg på ham med magnettogene. Så. Nå ja, det er, hvem er det nu? Er det Schindler Instituttets venner? Schindler Instituttets venner. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er. Det er også dem, der vil hente helium 3 på månen, ikke? Jo, netop. Han det kan jeg have respekt for. Han er mega fed, men det bliver jo ikke til noget. Men det var fedt at stemme på ham. Nå ja, så det var et svar, der ikke besvarede dit spørgsmål. Jeg kan ikke huske, hvad det var.
dit spørgsmål. Jeg synes, du svarede bedre, end spørgsmålet egentlig lagde op til. Så jeg vil ikke engang gentage det. Tak for spørgsmålet. Her får du en monolog. Jamen, det er pissegodt. Vi har en, vi har en superchat, der kommer ind her fra Alex Olsen, der sender 100 kroner. Jeg siger tusind tak til Alex Olsen. Og så skal vi lige gennem det her, for der er satme kommet mange kommentarer her. Spørgsmålet er, om vi skal runde, jeg ved i hvert fald, en persons hjertebarn. Vores, nu blev Dansk Folkeparti nævnt, og det, som nok er mest kendetegnet Dansk Folkeparti lige nu, det er jo en lidt møgssag med Morten Messerschmidt og noget dokumentfalsk og nogle EU-midler og den slags ting. Kan du sådan kort ridse op, Rasmus, hvad det egentlig handler om, og hvad det egentlig, han er dømt for, og hvor længe er han blevet dømt? Så vidt jeg husker, så har han lige fået 6 måneders betinget fængsel, hvor han blev dømt for svig med EU-midler, men også dokumentfalsk. Så det er den sådan korte oprisning om hvad der er sket. Men der er jo så kommet noget lidt spicy. Det er noget af det, som jeg har forberedt her. Det er jo det, som du alluderede til med et hjertebarn. Jeg tror ikke, jeg har hørt den danske udgave alluderet. Men, ja. Nej, men det er jo, der kommer neologisme ud af mig så hurtigt, som munden kan rende, ikke? Altså, men jeg har... dommeren var inde og like et opslag. Jeg tror, det var af Jarl Cordua, hvor Messerschmidts ære ligesom beklikkes. Og det også beklikkes, at han får lov til at fortsætte i dansk politik, efter at der er blevet afsagt den her dom imod ham. Så det er sådan set ikke selve dommen eller sagen som sådan, vi beskæftiger os med nu. Det er omstændighederne omkring den, om der foreligger habilitetsproblemer hos den dommer, der har dømt den. Ja, altså hvis man nu er så frygtelig, som jeg er, og gider at kigge rundt i den her, ikke? Det, hvad står der? Det er Jon Fridrik Kjølbro, den europæiske menneskerettighedskonvention for praktikere. God gamle. Og det er jo mit liv lige nu, så stakkels mig. Men altså, der står noget om, at som led i det at have en retfærdig rettergang, så har man ret til at få en sag afgjort imod sig af en upartisk domstol. Så hvis en dommer er partisk, så kan det betyde, at en persons rettigheder efter den artikel er blevet krænket. Konkret kan det betyde, at Messerschmidts rettigheder til en fair rettergang er blevet krænket, hvis dommeren ses at være partisk over for ham. Ikke? Når man har liket sig noget, hvor det ligesom tilsyneladende kan fortolkes sådan, at han er imod, at Messerschmidt kan fortsætte i politik efter det. Og det rejser jo spørgsmålet om hans partiskhed. Og formanden for Dommerforeningen i Danmark har også været ude at sige, at det er ret meget beklageligt, og man skal virkelig passe på, hvordan man som dommer engagerer sig i den offentlige debat. Det har så gjort, at folk går med, eller nu bliver der så kigget nærmere ind i, hvad der ellers er sket på den her persons Facebook-profil inden. Messerschmidt har lige lagt et opslag ud, hvor han kan pege på, jeg tror det er 28 forskellige tilfælde, hvor dommeren tager meget, meget kraftigt afstand for Dansk Folkeparti og for Messerschmidt selv. Der bliver stillet spørgsmålstegn ved, om Messerschmidt er sindssyg, der kommer den her det er særligt dommerens bror, der kommer med en masse opslag om at EU er rigtig, rigtig dejligt, og DF de er bare rigtig, rigtig skidt. Han siger sådan noget med det er frø af ugræs. Jeg ved ikke, om I har hørt det før, men det er sådan noget, der er fuldstændig util. Over hegnet. Jo, jeg er med. Okay. Men det er Dansk Folkeparti, det er frø ud. Ja, det er fra en sang. Er det Poul Henningsen? Er det vi er ude i? Den er gammel. Den er fra umiddelbart efter 1864, hvis ikke jeg husker helt forkert. Og det er noget nede i Sønderjylland, i det, som så blev tysk, og det var man jo ikke så glad for, og det danske mindretal, som det så blev, fik besked på, at de måtte ikke gå og tale og synge dansk. Så de måtte samles i smug simpelthen, og så havde man lidt sange, man kunne gå og synge, blandt andet denne her, der hedder "Det haver så nylig en regnet".
Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan den i dens helhed, og jeg er sikker på, at vi heller ikke har tid, men det er noget af la... De haver så nylig en regnet. De har stormet og pisket i vor lund. Frø af ugræs er født over hegnet. Og så kan jeg sgu egentlig ikke rigtig huske mere. Men det er noget, men vi, vi forstår meningen. Ja, og med jo... den lille sideanekdote, så ja. Altså, jeg er dybt imponeret lige nu. Jeg har siddet og brugt, jeg ved ikke, hvor lang tid på at sidde og læse op på, hvad fanden det der betød, men så kan han det bare i hovedet. Men nej, den blev også sunget under besættelsen, ikke? Ja, ja. Så det er jo ligesom, når det fremmede er at kultivere ind over Danmark, det her fuldstændig utilstedelige fremmede, der kommer ind og planter sig ind. Noget, der virkelig er helt... uacceptabelt. Så han det sammenligner det, altså Dansk Folkeparti og Morten Messerschmidt med forfærdelige, forfærdelige ting. Det er det mest... Og det liker, han bruger så dommeren i sagen. Det liker dommeren, men, ja. Men han går endda videre til at sige, nå nej, nu skal jeg også beherske mig, så siger han, jeg afskyr, hvad hedder han, ham Espersen fra Dansk Folkeparti. Han er debil, han er, og så kommer der sådan en masse krydsedule, bande, det mest frygtelige menneske. Og så siger dommeren så, jamen jeg er da enig med Søren Espersen i, at grænsen den skal ophæves. Det er jo sådan noget med at få mere territorium fra Danmark. Ja. Den skal ophæves, men den skal bare aldrig oprettes igen. Ikke? Så det er selvfølgelig en joke, dommeren kommer med der. Men det er en joke, der ligesom er med til at sige, hvordan er han, den her persons politiske kompas. Det lyder som ret hardcore internationalisme, han ligesom bekender sig til der. Og samtidig med, at han tilslutter sig det her opslag, der er totalt illegitimerende for alle de vælgere, som stemmer på Dansk Folkeparti. Det er udtryk for, i hvert fald for mig at se, meget, meget kraftig foragt over for dem, som der er nationalsindede. Og det, synes jeg, gør, at man kan tale om, at de principper om, at dommeren skal ses at være upartisk, rejses der alvorlig tvivl om i forhold til hans habilitet til at pådømme i Messerschmidts sag. Han er også inde specifikt at kommentere på Messerschmidts æreforhold i den selv samme sag, han skal ind og pådømme, hvilket er ret... Altså det tyder på, at han er inde og have sig en holdning omkring det forhold, han senere skal ind og pådømme, inden han har haft chance for at vurdere beviserne på en fair måde, hvor parterne har lige adgang til at føre deres sag. Det rejser alvorlig tvivl, synes jeg, om at det er i orden, hvad Messerschmidt har haft af rettighed i forhold til hans garanti for en retfærdig rettergang. Hvad skulle der ske efter din mening? Skal sagen gå om? Det synes jeg, den burde. Men nu skal du høre, hvorfor. Fordi det synes jeg ikke er kommet til endnu. Fordi efter det her så kommer frem, at der er alle de her opslag, jamen så sletter dommeren sin profil. Klart. Han sletter sin profil. Det er det, man gør. En klassiker. Men så det går ikke... Ja. Ej, det må jeg ikke... Undskyld, det trækker jeg tilbage. Jeg siger ikke noget om at være en kujon. Men... Undskyld. Men... Efter at blive opdaget på den her måde, så fjerner han muligheden for, at det kan få et autentisk gennemsyn, hvad der er sket. Han fjerner muligheden for, at Messerschmidt kan dokumentere, at der kan være et habilitetsproblem i hans retssag. Så har jeg været inde og finde en straffelovsbestemmelse. Det var faktisk på grund af, altså da jeg nævnte, jeg kendte ikke den her bestemmelse, det var kun fordi, at jeg havde set... Jeg har set Better Call Saul, som jo er alle juristers... en herlig tv. Det er sgu da klart. Ja. Bob Odenkirk, ja. Når han er bedst. Ja. Ja. Nej, men jeg havde set den, og på et tidspunkt i Better Call Saul, så er de i gang med at stævne sådan et, jeg tror det er sådan et plejehjemsfirma for bare at svindle folk, ikke? Ja. Og så da plejehjemmet finder ud af, at nu er de i gang med at blive stævnet, så går de bare i gang med at makulere alle beviserne. Mm. Og... Saul, han gør jo så gør det, at han siger sådan, nu skulle de have et fodforbud mod at gøre det her med det samme, fordi det er spoliation. Det er destruktion af beviser at gøre sådan. Så det er ikke noget, vi bliver undervist i på jura. Mm.
hvad spoliation er. Det er der ikke nogen, der har nævnt for os. Men så jeg tænkte sådan, at okay, så gik jeg i gang med at se, om jeg kunne finde noget med den her, men der kunne jeg ikke finde noget. Men jeg fandt dog en dansk straffelovsbestemmelse, paragraf 178, som, nu har jeg den ikke lige min bog åben lige nu, men det er det her med at... fordi destruktion af beviser er jo ikke normalt forbudt, hvis det er kun en selv, det vedrører vel. Altså hvis jeg har begået, hvis jeg har røget 7-Eleven nede på Nørrebrogade, og jeg smider pistolertrappen i vandet, og elefanthuen brænder jeg på kakkelbordet derhjemme. Det er jo ikke ulovligt i sig selv, vel? Nej, man har ikke pligten til at inkriminere sig selv, hvis det er, man har begået noget strafbart. Men dommeren på det her tidspunkt har jo ikke gjort noget strafbart i det, han har været potentielt. Nu må domstolene finde ud af, om han har været inhabil. Der har han ikke gjort noget strafbart. Men det, der måske er strafbart, og her skal vi sige... Apropos det her med før, jeg udtaler mig ikke om nogen personers skyld direkte, fordi de har formodningen om at være uskyldige indtil det modsatte er bevist. Selvfølgelig. Men her er bestemmelsen. Med bøde eller fængsel indtil 2 år straffes den, paragraf 178, straffes den, som på at skille nogen ved hans ret til intetgøre, bortskaffer eller helt eller delvis ubrugbar gøre. Et bevismiddel, der er tjenligt til at benyttes som sådan i et retsforhold. Og en sag, som Messerschmidt skulle anlægge for at kunne teste, om hans ret til en retfærdig rettergang er blevet krænket, den ville jo kunne have behov for de beviser, som dommeren nu har skaffet af vejen. Og det synes jeg er kritisk. Så var jeg så inde og se, sådan, der er nogle henvisninger til gamle betænkninger her fra 1912. Og hvis du så går ind og kigger... Jeg tror, min farfar, han er født i 1912. Ja, det er meget, meget, meget gammelt der. Dengang hed det, så en betænkning, det er sådan, når juristerne ender siger, hvad skal vi forstå ved alt det her jura, hvordan skal princippet virke, og hvordan skal det bruges det her. Og på det tidspunkt, så var dokumentfalsk, det var bare dokumentfalsk, det er det, Messerschmidt nu er blevet dømt for. Mm-hmm. Men de sagde så, i den her betænkning, at det på en måde er ligeligt, om du sletter et bevis, og dermed undergraver tilliden til dokumentation i sagen, eller om du kreerer et nyt bevis på den måde. Det stilles ligeligt dengang. Nu har det sin egen særskilte bestemmelse, men det er jo meget ironisk, når det er det, Messerschmidt nu er dømt for. Ja. Hvis I forstår. Ved du hvad, må jeg pause dig et split sekund, for jeg tror, vi er ved at miste vores donationer, de forsvinder væk lige om et øjeblik. Så jeg vil bare lige lynhurtigt, og nu skifter lige kameraet herover. Nå okay, det er ikke fordi, at jeg synes, du står i vejen for... Nej, det er fucking fedt. Og ved du hvad, inden... Seerne flygter. Ej, så taktløst. Nej, overhovedet ikke. Tværtimod. Det sjove er, at normalt så ryger vi sådan, så kommer vi op, og så går vi sådan stille og roligt ned, når vi sådan... Men her, der er det sådan, den piker, og så går den lidt ned, så piker den igen. Jeg vil sige, da du begyndte at synge, der røg vi op på det højeste, vi har været på indtil videre. Så, og hvor meget var det? Altså, ikke det højeste historisk set, men det højeste, vi har været på her til aften. Men det var 607, siger på samme tid. Så den gik fra sådan noget 570, og så siger du, lalalala, så er de her også betalt. Piker den. Men hvad hedder det? Og vi siger tak. To ting, vi tager med det samme her. Jyden 1995, der sender 200 kroner og skriver, hej Lars og Alex, kommer I til at gennemgå Nye Borgerliges økonomiske plan i dette afsnit, eller bliver det næste gang? Jeg tror ikke, vi når det der afsnit. Jeg vil gerne nå ind over Afghanistan, og vi har været i gang en halvanden time, så jeg tror, hvis vi skal gennemgå deres, så bliver det et helt afsnit nærmest. Ja. For der er masser af ret gode ting faktisk. 100.000 færre offentlige ansatte og den slags, det kan man kun. Og så har vi Charlie Zaleski, der sender 169 kroner. Tusind tak for de 169 kroner. Og så inden vi fortsætter, fordi at, vi kaster spotlighten lige hen på dig igen, om et split sekund, Rasmus Munk Søndergaard, så kunne jeg godt tænke mig, at alle går ind på det link, som jeg sender her, og så skal vi nå at få den over 500 inden podcasten. Den er slut. Det er altså youtube.com/user/rallydang. Og det er altså den profil, der er her. En Rasmus, han fortjener altså at komme over 500 subscribers. Han siger nogle kloge ting. Indtil videre, der er vi på 464, og det er nu er vi på 65. Det er altså, vi skal lige over 500, så hvis ikke I allerede gjort det, så husk at få subscribe til ham. Og vi kaster bolden tilbage til Rasmus. Og jeg vil lade finans på igen. Det vil jeg ikke. Hvad siger du? Link til Finans også. Vi kommer med Finanslink også, cool. Lige om et split sekund. Men lad os køre videre med Rasmus. Jeg skal nok gøre den færdig nogenlunde hurtigt. Men altså... En gang hvis var hvis det, du går ind og kigger på den teori, der er omkring spoliation der.
Altså den her destruktion af beviser. Så hvis man går i gang med, det er den, i den amerikanske teori, det er et meget mere veludviklet juridisk begreb i USA, end hvad det er i lille provincielle Danmark. Men, for der, står stort set ikke noget om bestemmelsen inde i den kommenterede straffelov. Så det er ikke noget folk, det er ikke kun mig, der ikke er blevet undervist i det på jorden. Lad mig bare sige sådan. Men i den amerikanske litteratur, så siger de, at man kan ligesom finde det som et bevis for, at personen føler sig skyldig i det forhold, man sletter beviserne for. Så det bruger jeg til at konkludere. Og det var for at svare på det spørgsmål, som du stillede her tidligere. Om sagen burde gå om. Det, at dommeren har fjernet muligheden for, at det kan efterprøves, og at det kan være gennemsigtigt, hvad der er sket, det mener jeg er nok det mest lødige argument for, også nu, hvor det ikke længere kan tjekkes, hvad er den her mands til stillingtagen til det her? Jamen, det er udtryk for en bevidsthed omkring skyld. I hvert fald i... Og det synes jeg er fuldstændig lødigt, og lødigt teoretisk bemærkning omkring en handling, såsom at fjerne beviser på den her måde. Du siger, at det var kujonagtigt, så hvor langt vil jeg ikke gå, men den form for retsfølelse eller retsbevidsthed, som der får det frem i dig, det er det, der gør, at jeg synes, at den sag, den bør gå om. Så det er min overbevisning. Ved Morten alt det her, som du fortæller os nu? Er det noget, som han er klar over, som han tager med i sine overvejelser i forhold til hele sagen? Jeg sendte det til ham i går. Jeg har en af mine studerende er i gang med at sidde og finkæmme den europæiske menneskerettighedsdomstols praksis for at se, om der er direkte ting og direkte domme, vi kan sende til ham og hans forsvar. Ja. Men jeg er ikke associeret overhovedet med hans forsvar, som det er lige nu. Jeg vil gerne stille mig frivilligt til rådighed for at forsvare ham, men jeg er overbevist om, at han har en dygtig forsvar, som selv hvis han måske ikke lige har fundet den her bestemmelse eller den her type argument, jamen så er jeg sikker på, at de gør helt det rigtige i forhold til Messerschmidts forsvar. Men jeg vil så sige, det er ikke alt det, som dommeren siger, der er utilstedeligt. Der er flere steder, hvor han virker sådan forholdsvis ligevægtig i hans analyse af det, der er sket. Så det skal man også have med i afvejningen. Det er ikke alt det, han siger, som der er klart utilstedeligt. Nogle gange så er det noget, der så bliver der betvivlet lidt om, at Messerschmidt har skiftet holdninger omkring patentdomstolen fra et tidspunkt, og så har en anden holdning senere. Det synes jeg ikke er nok til, at man kan tale om, at det står tvivl om dommerens habilitet i sagen og partiskhed. Men der er mange af de andre ting, der har sådan en... Altså, det er en tilslutning sig af total harmdirrende foragt, og også den her gamle ganger med, at Dansk Folkeparti skulle være ikke stuerent. Som, altså, og det her med frø af ugræs, som du kunne påpege, jamen, det er ret... Det er voldsomt i sin fordømmelse, og det gør, at jeg ikke synes, at det er tilstedeligt. Hvad er best case scenario? Altså, hvis nu at alt det her bliver bragt frem, er det så, at han får en ny dommer, eller at hans sag bliver dismissed fuldstændig helt altogether? Hvad er best case scenario for Morten lige nu? Altså, best case, det vil være, at den nok går om, eller sådan noget. Jeg har ikke kommet... Jeg var i gang med at kigge på sådan noget med retrial og sådan noget i forhold til menneskerettighedsdomstolens praksis. Best case må det være, som Alexander påpeger, at sagen ryger ud med badevandet, fordi nu er det forpestet, nu er det bras. Ikke? Men det kan man overhovedet, det er deres ret. Kan man sige, at en sag er helt, helt ude og bare siger, men så skete den aldrig? Der må jeg komme til kort, så langt er jeg ikke kommet i min analyse af det her endnu. Det var bare, jeg gik i gang med at undersøge det her, fordi det var en nyhed, der kom i går, og så har jeg siddet der og hakket i det her, og jeg har også mine studerende til at kigge på det. Men altså, det der spørgsmål, det må du... Hans advokat, så det er en sag, der stinker, kan vi bare konkludere det. Og hvis vi skal ind på en anden sag, der også stinker... Ja, det ved jeg ikke, hvad det er for en sag. Jamen, så er det jo Afghanistan-situationen, sådan i sin helhed i hvert fald. Det er en sag, der stinker, men lad os lige tage noget, der ikke stinker først. Vi har nemlig et par subscribers, eller folk, der er skidesøde, der har sendt os nogle donationer her. Vi har nemlig, let's go, Satan Hippie, der sender 50 kroner, skriver lige hurtigt... Lige hurtigt til ham, finansfidusen, bliver der skrevet her. Og så kommer der et forslag, nogle gange vores forslag skal høre. Jeg ved ikke, hvad det her forslag det består i, Sune, men der bliver skrevet, prøv at læse op om phone farming. Jeg kan nemt lave 5K om måneden på
SDB. Det er vist sådan noget med, at telefoner, man laver en falsk konto på, der sidder og ser ens indhold, og så får man egentlig falske reklamepenge på, at en computer sidder og ser ens ting. Sådan husker jeg, at phone farming er. Det er et godt bud i hvert fald, ja. Det, som jeg lige kan udlede det med min viden om privat ejendomsret og den slags ting, så er det jo svindel og bedrageri. Og apropos, som Satan Hippie skriver her, finansfidusen, så lad os lige gå ind og få subscribet til her med det samme her. Der er et skud ud til youtube.com/c/finans, og den er altså gået fra 3,2 til 3,3 tusind subscribers indtil videre undervejs i podcasten. Det kan jo være, at hvem ved, det kan jo være, at folk synes, det er rimelig nice. Så finans, frihed, fire og finans. Og så har vi også imens, at der lige bliver subscribe, så bliver der Benny Gameplays sender 50 kroner, skriver: få en fra Nye Borgerlige eller Nye Borgerliges Ungdom ind, hvis I skal snakke om deres økonomiske plan. Pernille, kom bare. Altså, vi er flinke. Lars er flink, faktisk, i virkeligheden. Gør det som Liberal Alliance, ikke turde. Vær gæst i showet her. Du har heller ikke kommet i bunker? Nej, der var desværre... jamen, det ved jeg ikke. Er det en hemmelighed? Jeg tror, det er jo ikke nogen hemmelighed, at folk har det lidt stramt, men nogle gange bliver associeret med mig, fordi jeg er sådan lidt kriminel type. Jeg havde skrevet også, hvis I spurgte ham der, Lars Bøje fra... Ja, han er fra Nyborg. Nyborg. Nej, han ville måske godt. Jeg har ikke skrevet noget til ham. Så vi ved faktisk ikke. Men der var andre, der takkede nej. Ja, der var medlemmer af Liberal Alliance, der ikke synes det gav mening. Men ja, okay, drenge, vi har Afghanistan. Det tror jeg faktisk bliver vores afrundende emne i den her ekstremt lange podcast i dag. Så hvis ikke man allerede har gjort det, så husk at subscribe, husk at like, husk at smide en kommentar ned under. Men vi er ikke færdige nu. Vi har så Afghanistan lidt endnu. Fik I set noget af det her? Jeg ved ikke med jer, men jeg sad og så Al Jazeera hele weekenden. Har I fulgt med i Afghanistan-sagen? Hvad tænker du, Børge? Du sidder og ryster lidt på hovedet. Jo, jeg har da prøvet at kigge lidt på det, og jeg sad og morede mig med at tænke, hvor stort et land er Afghanistan? Og det var et eller andet med... om det var 648.000 kvadratkilometer eller sådan noget i den dur. Ja. Ja, nu må jeg ikke lige hænge mig op på det, men det var noget i den størrelsesorden, 600 et eller andet tusind. Og så tænkte jeg, det var alligevel hurtigt, at Taliban kunne det. Fordi jeg sad inde i mit hoved og legede med at lave en parallel til tyskernes indtagelse af Frankrig i 1940, ikke? Og det er Frankrig og Afghanistan er næsten præcis lige store lande. Og Afghanistan har en befolkning på 38 millioner mennesker, hvis ikke jeg husker helt galt. Jeg tror, du har ret. 37-38 millioner, ja. Ja, Frankrig havde i 1939, var så lige året, jeg kunne finde en befolkning på 42 millioner mennesker. Så man kan sige, der så er det sådan nogle rimelige sammenlignelige tal. Og så prøvede jeg at se om jeg kunne skrive en eller anden morsom Facebook statusopdatering på om lol haha afghanere kæmper mere slat end den franskmænd, hvilket er totalt ufint, fordi franskmænd er egentlig meget dygtige soldater, og det er der så sandelig også nogle afghanere, der er. Men tilsyneladende ikke dem alle sammen, fordi hvis man sådan kan komme bumlende med 75.000 mand, eller hvor meget det er, de siger, Taliban kommer afsted med, ikke? Meget forskellige sådan, og bare kan vælte en befolkning på 38 millioner mennesker med en gennemsnitsalder på 18 år, ikke? Altså, hvor der alt andet lige må være... kolonorme mængder af friske unge mænd i en kampdygtig alder. Så i min optik, så er det en befolkning, der gerne vil overtages. Du tror simpelthen, at det er, at de proaktivt har tænkt, at de ikke har noget imod at ligge under Taliban frem for at ligge under det afghanske styre, som jeg har set indtil nu? Det er hårdt at sige, men
Min konklusion er, at hvis der var unge mænd, som eller for den sags skyld kvinder, fordi de har vel alt andet lige mere at miste på denne her omvæltning, ja, må man sige. Ikke? Hvis der var nok af dem, der tænkte, nej, fandme nej, nå, men, så man måske lidt mere ballade. Og du tænker ikke, at det er et spørgsmål om inkompetence? Altså, det simpelthen bare er, at det er en her, der er, du er blevet trænet, sige, men altså ikke er god nok til at kunne forsvare sig. En ting er selvfølgelig de her mange, mange millioner mennesker i en alder, hvor man burde være i stand til at samle et våben op. Og det er jo selvfølgelig sådan helt teoretisk, kan man sige, men mere sådan konkret, så er det også noget med havde en stående her på 300.000 mand, ikke? Som heller ikke har gjort et væsen af sig, og jeg ved ikke, om der er nogen af dem her, der er deserteret og simpelthen slås for talibanere i dag, og så videre. Det synes jeg også, jeg læste et eller andet om, men omfanget af det kender jeg ikke til. For mig at se, så er konklusionen på det hele, at nå, Det er noget, som der sikkert er rigtig mange nuværende og forhenværende danske, britiske, amerikanske soldater og veteraner, som har det rigtig dårligt over lige nu, fordi de var nede og slås. Så synes jeg, det er sådan lidt ulækkert med en nation, hvis egne indbyggere ikke har tænkt sig at slås. Mm. Så ja, men for mig at se virker det også bare som endnu et vidnesbyrd om, at nation building ikke virker. At alt det, du bygger oven på et ikke eksisterende fundament, altså at du kommer ind som amerikaner og vil lave demokrati og en vestlig hær, altså med helikoptere og fly og droner, ja, ikke mindst. Altså hvis du prøver at gå ind og lave andre mennesker, du ikke deler nogen kulturelle værdier med og ikke har særlig meget til fælles med, og så prøver at replicere dit eget system i deres land, så får du sådan et papirshus, der bare siger klap, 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 når man har forladt skuden. Ikke? Altså, de var ikke engang selvkørende i en uge eller sådan noget. Nej. Og der er brugt 20 år, og nu kan jeg ikke lige huske, var det $2 trillioner? Jamen, og hvor mange nuller er det, det kan jeg ikke rigtig huske, men det er i hvert fald, der er brugt uanet beløb på det her eksperiment. Var det ikke, hvad man på engelsk kalder a trillion, jo, som trillion. På dansk er en billion? Er det 1000 milliarder? Ja, netop. Ja, præcis. 1 gange 10 12. Men i hvert fald helt vilde, vilde beløb er blevet brugt, og ikke engang det kunne lave noget, der kunne stå selv. Ja. Så det er vel egentlig bare en lærer, man skal uddrage af det og sige, nu må vi se på vores udenrigspolitik fremadrettet, og vi holder op med at bygge nationer i Mellemøsten eller i Sydasien, er det her vel. Men spørgsmålet er så, om man overhovedet lærer det. Det er jeg ret sikker på, at det gør man måske ikke, fordi Lockheed Martin og Raytheon og Boeing og hvad hedder de alle sammen, de har nogle enorme interesser i at bibeholde det her. Så man taler også om, at Amerika har tabt det, men der er der mange i Amerika, der absolut har vundet på det her. Så de firmaer, jeg lige har nævnt, de har jo tjent styrtende med penge på bekostning af den amerikanske skatteyder og den amerikanske skatteyders opsparing. Og måske i særdeleshed ja, og den civile afghaner, der er jo 100.000 af civile afghanere, der har røget i svinget. Den fattige amerikaner, der har tænkt, at nå ja, en karriere i forsvaret er da en fed idé. Ups, nu fik jeg sprunget mine ben af. Nu kan du komme hjem uden ben og med PTSD til gengæld. Så, ja, forfærdeligt. Men lad os tage Sune. Hvad tænker du, har det hele været helt forgæves, eller har der været mening med galskaben i, at USA har haft 20 års tilstedeværelse dernede? Det har været, du ved, mulighed for at vende samfundet til, at kvinder måske har nogle flere rettigheder og sådan noget. Altså, har det været det værd? Hvad tænker du? Jamen, det er meget svært at svare på så tidligt allerede. Men jeg tænker, at man i bedste fald er naiv, hvis man tror, at man kan tage fra den ene side af jordkloden om på den anden, og så ligesom påtvinge nogle idealer omkring både menneskesyn og demokrati og alt muligt andet. Og problemet er jo nok, som vi også ser her, at de har været til stede i, er det 20 år eller sådan noget, det er noget runde, ikke? Næsten 20 år, og i det de smutter, så falder det med det samme. Det viser jo lidt om, at
Altså, man skal virkelig spille det lange spil her, play the long game, og det gør man måske nok ikke ved at være til stede på den måde. Spørgsmålet er ikke, man i virkeligheden ved at være til stede har skabt flere krigere til Taliban, end hvis man ikke var taget derhen. Ganske enkelt fordi, at der lokalt jo selvfølgelig vil være en hel masse modvilje imod, at der kommer nogen udefra, som man kan opfatte som værende, at de vil komme og opdrage på en. Altså, vi kunne næsten bare sidde her og forestille os det selv. Nu har vi så, hvad vi kunne kalde et sådan relativt velfungerende samfund, jeg vil ikke sige stat, men samfund i hvert fald. Og hvis der kom nogen fra den anden side af jordkloden og ville fortælle os, hvordan vi skulle gøre, så ville, altså, det ville vi også have en del modvilje imod. Ja, så kunne man ikke, altså så er det ikke så langt væk at se, hvis der rullede afghanske panserkøretøjer rundt her i gaderne. Det er ikke sådan helt umuligt at forestille sig, at folk ville begynde at sidde og rode med artillerigranater og sige, nu skal vi springe i luften. Nej, jeg vil også gerne svare på den måde, at jeg håber, at der er en stor del af den afghanske befolkning, som har fået lidt smag på ikke at skulle leve under sådan et Taliban-styre, og måske i virkeligheden gerne vil tilbage til noget af det, de har haft tidligere. Altså, i den henseende er Taliban jo sådan en relativt ny ting. Altså, hvis vi går sådan noget 30-40 år tilbage, så Kabul jo helt anderledes ud, end det har gjort under Taliban. Og jeg har da sådan et stille håb om, at der er så tilpas mange mennesker, der har fået en smag for at leve under sådan nogle noget friere forhold, at det ikke holder, eller at, og det er måske sådan en pragmatisk løsning, at Taliban er nødt til at ændre sig så meget i en retning, at de måske i virkeligheden ikke rigtig er det, de oprindeligt gerne vil være. Altså, at de er nødt til at være lidt mere pragmatiske, og måske lader jeg især piger og kvinder få lov at få bare lidt flere frihedsrettigheder, end det sådan lægger op til. For det er nok dem, jeg i virkeligheden har det. Ja, det er dem, jeg synes, det er mest synd for. Altså, at have været ung kvinde og gå i skole her de sidste 10 år eller lignende, og så fra den ene dag til den anden, er man forment mere eller mindre adgang til gaden og noget som helst. Det synes jeg godt nok, det ser sgu godt nok sort ud. Så Taliban har været ude at sige, at kvinder stadig gerne må arbejde, og kvinder stadig gerne må gå i skole, så længe de har slør for ansigtet. Hvad tænker du, Rasmus? Er det noget, som kommer til at holde stik? Når du tænker, der kunne holde stik, er noget, der har en reel sandsynlighed for, at Taliban måske har rykket sig i en mere vestlig retning, eller er det noget, de siger lige nu, bare for, at Vesten trækker sig ud, og de faker det, fake it till you make it, og så ryger vi tilbage til middelalderlig islamisme, lige snart at Vesten er trukket sig ud? Det er et godt spørgsmål, men jeg synes faktisk, jeg så sådan nogle tegn, om at de gerne ville snakke lidt om kvinderettigheder og sådan nogle ting. Det kunne godt være, at det bare var for at tækkes vestlige øjne i de her kritiske øjeblikke, og blive anerkendt som legitim den legitime, suveræne kraft i Afghanistan. Og jeg synes også, det er meget klogt, det du har sagt om ja, og sammen med Lars omkring nation building, det bare ikke virker. Man ser jo, jeg tror, at folks kultur, den følger folkene selv. Ikke? Hvis du tager ned til de her arrondissementer ned i Frankrig, ned ved Paris, ikke? At der er visse sådan forsteder dernede, der er 80% eller 90% af anden etnisk herkomst end fransk. Og altså der Nordafrika begynder, og Mellemøsten, ja, typisk. Særligt det. Og så er det jo den slags kultur, der kommer dernede. Uafhængigt af lovens bogstav. Det var også det, vi så med Rasmus Paludan nede i Voldsmose. Grundloven står jo ikke ved magt der. Fordi den kan ikke håndhæves, fordi dem, der er der, de synes ikke, at det er det princip, der skal gælde. Ikke? Der er den her fantastisk kloge ting, der står inde i Folketinget på en af væggene. Folkets liv er lovens fylde. Folkets liv er lovens fylde. Og det er så vist, at man næsten ikke engang kan forestille sig, at det kan stå inde i det danske parlament. Fordi danskere tror bare, at hvis vi bare kommer med et eller andet bogstav og et eller andet papir i loven, jamen så er det det, der gælder. Og det er det, som der har været den folly, der har gjort, at man har taget sted på den måde, som har gjort, at der er så mange, der er døde på grund af det. Og man skal også se på, hvad det har gjort ved Danmark. Alle de mennesker, som der er blevet flygtninge på grund af, at Danmark har kommet og været med til at ødelægge det dernede, jamen det er jo noget af det, der har været med til at skabe flygtningekriserne. Så det har betydet, at vi har gjort Danmark mere
Danmark mere ufri som følge af vores prætention om at kunne sige til andre, hvordan de skulle leve deres liv? Så kommer de og siger, hvordan man skal leve her i stedet. Mm. Ved du hvad? Det synes jeg er vise ord at runde af på. Vi har et par links, der kommer ned i beskrivelsen om et øjeblik, men jeg kan sige lige nu, som den står, Sune fra Finans. 3,2, det var hvad den startede på før, eller 3,2 et eller andet, så kom den op på 3,3. Nu ligger den på 3,31, og det får den godt. Og herinde i vores chat, der kan vi lige sige, Willie Nelson, tak for de 100 kroner, skriver, Afghanistan har været stor opiumsfarm siden Vesten tog over Taliban, fjernede opiumsmarkeren. Ja, hey, tak for de 100 kroner. Nu skyder vi lige det her link ind, det er til Sunes, og jeg håber, at I har lyst til at gå ind og følge med, fordi der er sådan nogle fucking fede videoer, og jeg ser, tror jeg har set, i hvert fald 90% af alle videoer, du har lavet siden starten, som i, altså, det, du er på toppen over alt, hvad der hedder økonomi for min side af. Gå ind og følg Sune, og så også gå ind og følg Rasmus, altså, hvis du vil have noget, hvis du vil have noget menneskelig jura. Ja, noget menneskeligt, det er en rigtig god måde at sige på, noget menneskeligt jura. I er simpelthen for søde. Så er der altså herinde, og Sune, eller hvad hedder Rasmus, du er kommet op på 526 abonnenter indtil videre. Så vi ramte over de 500, og jeg tror faktisk, at vi nok rammer op på de 550 inden alt for længe. Alle jer, der ser med derude, vi hopper ind på Patreon, og så giver vi den gas med... Så giver vi den gas med... Jeg har en rigtig god idé, ved du hvad? Nå ja, undskyld. Og så har vi shoutout først, inden vi fortæller om, hvad der sker på Patreon. Så har vi Børge, som vi skifter kameraet over til her. Hvad har vi her, Børge? Hvordan kommer man med på en liberal, anarkistisk, anti-autoritær kanalrundfart i Københavns kanaler? Jo, tak fordi du spørger. Man følger et link, som forhåbentlig kommer op i beskrivelsen af videoen her. Jeg sendte det til dig tidligere. Kan du sende til mig, så sender jeg det op med sammen i chatten. Jeg kan ikke stole på, at jeg får sendt noget til nogen. Og følger man linket her igennem, så er der 20% rabat. Det koster normalt 100 kroner, tror jeg. Man får det til lidt under 80 kroner, hvis man hopper gennem ytringspligt. Fordi vi elsker ytringspligt. Og ytringspligt elsker Børge. Tak. Jeg takker. Alle elsker Børge. Der er god Børge-stil i. Jeg lover, at jeg er i mindre ædru, end jeg er nu. Og så siger jeg nogle... jeg begår nok karaktermord på nogle politikere. Kan jeg nok love. Okay. Og det plejer at være i høj kurs. Måske siger jeg også noget ufint om den lille havfru. Vi får se. Det kan ikke være rigtigt. Men kan du sige noget godt om nogle royale undervejs måske? Det kan meget vel tænkes, at jeg siger nogle anstændige ting om hendes majestæt dronningen. Derudover, hvis ikke det er helt nok, så kan man søge på Facebook på Café Strandløst. Der var det. Og de har en Facebook-side. Café Strandløst er et herligt sted at gå ned og drikke øl. Og det kunne man jo eksempelvis gøre torsdag næste uge. Det hedder torsdag den 26. hvor jeg holder popquiz. Let's go. Der er og ikke så mange pladser, så der skal man være hurtig. Og så er der simpelthen et link ind i vores chat lige nu, som er blevet skudt afsted. Og der kan man altså gå ind, og der er hvor mange i alt billetter til tilbage lige nu. Der sådan inden vi startede podcasten her, tror jeg, der var 72 billetter eller sådan noget tilbage. Okay. De kommer til at være hurtigt råd, så hvis man skal nå at være med til det arrangement, hvor der er en god sandsynlighed for at også møde Mr. Criminal i Nell, så er det altså inde på det arrangement. Ticketbot.com/alt muligt ligger inde i chatten lige nu. Det er nok udsolgt relativt hurtigt, det er mit gæt, jeg er ret sikker på. Og jeg har kun hørt sjove ting om det fra de forgående år, og jeg har også mødt flere mennesker derfra, som er nogle grinerende typer. Blandt andet nogle kriminelle, eller kriminelle typer, som også laver ting, som er kriminelle, men på den, lad os kalde det på den gode måde. Så det er rigtig godt. Ind på Patreon, der tænker jeg, at det bedste måde at køre sådan en show her af på, det er, og hold nu fast, Lars, er du klar? Det ved jeg ikke. Er det? Det her, det er... det er den dyreste tequila. Jeg vidste du godt, jeg har boet i Mexico engang? Jeg har hørt rygter om det. Det her, det er den dyreste tequila, jeg nogensinde har haft med hjem fra Danmark. Og jeg tænker, at dem, der har lyst... Til Danmark.
til Danmark, dem der har lyst. Men det er også den eneste, du nogensinde har haft med hjem. Ej, jeg har sindssygt haft mange tequila med hjem. Men det er den eneste, der er tilbage, fordi den er så dyr. Jeg tænkte, du gemmer den til en speciel anledning. Det her, det er Hacienda de Chihuahua. Hvilket så egentlig ikke vil sige, det er tequila, så det er jo faktisk... Nå, men det er... så hvis man kunne tænke sig at se nogle voksne mænd, der tager et shot tequila, og måske snakker videre om alt det, vi ikke kan snakke om på YouTube, i frygt for at blive demonetized, jamen det kan man se ind på patreon.com/ytringspligt lige om et øjeblik. Er du klar på det? Det er jeg jo nødt til. Det er Lars jo nødt til. Jeg vil sige tusind tak til Børge, B. Børgesen, og jeg vil sige tusind tak til Rasmus. Tak. Rasmus Munk Søndergaard, og så vil jeg sige tusind tak til Sune. Fuck, jeg kan simpelthen ikke huske dit efternavn, Sune. Bjørn Kuhlberg. Bjørn Kuhlberg fra Finans, og hele banden vil der være links til i beskrivelsen, inden alt for længe. Og så håber jeg, altså det har været en fucking fornøjelse, jeg håber måske, I har lyst til at komme forbi igen på et andet tidspunkt. Det, altså jeg vil sige, det her det er All Stars. All Stars panelet. Tusind tak til jer, der har set med. Patreon.com/ytringspligt, der fortsætter festen lige om et øjeblik. Så står den på tequila og røverhistorier, som bliver sværere at glemme igen. På gensyn. Hej hej.